If you could only imagine what my shadow said. They keep on running me down and I'm falling. If you could only imagine what my shadow said. I've been stuck on my bad side. They keep on running me down. I'm just trying to find some peace of mind. I've been stuck on my bad side. I'm just trying to find some peace of mind. Got my demons working overtime. And I'm sick of feeling paralyzed. The weight on my chest keeps breaking me down. I'm dying. There's no space. And my cage is closing in like cold fire. Velkommen til LCD, mine damer og herrer, på den her dejlige søndag aften. Vi har et banger af et game, og det er altså Copenhagen Flames imod Singularity. Første holdet imod anden holdet, og Guldborg, du har kigget meget nærmere på de her hold. Det har jeg i hvert fald. Jeg tror virkelig, det er giganter af spillere, vi ser, der skal dysle op mod hinanden. Altså, hvis vi starter op i toplane, altså, som sagt, ligaens klart bedste toplane, det er altså KX over på Copenhagen Flames line-upen. Men også en af de mest arguably second bedste, altså runner-up for at være den bedste toplane, jamen det er Nihuis over på Singularity, og hvor han er lidt glad for at spille carry, så har han ikke rigtig fået lov til det. Det tror jeg heller ikke, han får lov til igen i aften mod KX op i toplanet. Så tror jeg virkelig, det bliver meget meta-slave, vi får lov til at se her. Og det ser jeg alligevel i en meta, hvor der er rigtig mange flexvæk og så videre. Men jeg kan forestille mig, at det er noget som en Urker, det kan forestille mig, det er noget som en Lissandra, man også vil se op i toplanet. Noget som Nihuis har været sat på duty på rigtig ofte indtil videre. Men også noget KX har øvet utrolig meget i solo queue. Så jeg tror virkelig, det her kommer til at være enten nogen, der spiller for holdet, og hvis ikke, jamen, så kommer det til at være KX i en carry-matchup, hvor de vil presse Nihuis ned og bare virkelig skabe en lead op i det topside. Og det er virkelig, som vi nævner, altså gennem alle de her forskellige positioner næsten, jamen så er det altså den bedste spiller i ligaen mod den altså arguably second best. Og hvis vi snakker om det, jamen så lad os hoppe ned i junglen, altså. Fordi der har du skudet over på Singularity. Og altså jeg tror helt rimelig klart, at der ikke har været nogen spillere, der har kunne conteste ham indtil videre. Ej, ikke indtil videre. Der har vi C-Bamsen, altså C-Boy over på Copenhagen Flames i stedet for, og har altså også ligget op i toppen af ligaen som en af de bedste jungler, der bliver snakket om. Han er aldrig blevet snakket om den bedste jungler
jungler endnu, men hvis der skal være et tidspunkt, hvor han skal bevise, at han hører til som den bedste jungler, jamen så skal det i hvert fald være i aften. Især fordi det er begge to jungler, som har det med at tage picks i pick and ban. Altså de bliver ofte bandet ud, og de har en rigtig stor champion pool. Skude har sin Nidalee, for nylig har han også addet Talia til den roster af, af champions, som der er rigtig mange, der ser som et legit ban mod ham. Og spørgsmålet er, om Singularity kommer til at køre den stil, hvor man siger, jamen lad os bande de her champions ud for Skude, giv ham et eller andet, og så prøver at håndtere ham på det, eller lad os bare sige, han er umulig at bande ud, så vi lader bare være med det, og så prøver vi at conteste ham så godt vi nu kan. Over på den anden side, der har du så også Seaboy, altså gennem hele spillet, der har altid været et Evelyn-band mod ham, altså han har ikke picket det op. Jeg har ikke fået lov til at se det endnu. Det har ikke rigtig været et legit pick overhovedet endnu, hvis jeg selv skal sige det. Men udover det, han har også øget et lille niche pick ved siden af, altså et Echo Jungle pick. Jeg har ikke tænkt mig at gå for meget i dybden med det pick, men mindre det bliver spillet. Han har ikke spillet det forfærdeligt meget, men det er i hvert fald noget, man skal holde øje med. Og ellers, altså, så er der blevet Olaf band mod ham, man har set Gragas band mod ham. Altså, det er virkelig også bare Seaboy virkelig versatile i den her champion, har en virkelig versatile champion pool, undskyld. Så jeg tror virkelig også her i junglen, så er det altså også noget, man skal holde øje med. Og andet, man skal holde øje med, fordi altså, der er powerhouse matchup på hele mappet i aften. Nede i midlanet, Krogsen mod Raxxon, og igen, Raxxon bliver set som ligaens bedste midlaner. Og så Krogsen, altså det split, han har haft indtil videre. Han har spillet fænomenalt. Altså sidste uge så vi ham på en Karthus. Jamen, de der, har pocket picks, der også kommet ud. Altså. Crazy. Og det er altså begge to midlane-spillere igen med en champion pool, der er utrolig bred. Krogsen kan spille Akali, han kan spille Irelia. Ja, han kan spille Irelia, han kan spille Urgot, og han kan simpelthen altså også spille den. Der har du virkelig to hold, hvor du kan sige, der er en win condition her, men der er også en win condition her på et andet hold, og det er virkelig forskellige styrker, de har at spille efter, eller nogle steder, hvor de næsten er dead even. Det vil jeg måske sige, midlane godt kan være i aften. Krogsen er virkelig blevet snakket om, og skulle også være sådan en S-tier midlaner, men han har ikke fået lov til at bevise det i aften mod Raxxon, er det klart hans trial. Det er det i hvert fald. Og nede i botlane på trial, altså Hungry Panda, han har nærmest lavet, hvad fanden han har haft lyst til med alle supportsene dernede. Tror du, han får lov til det imod Jeppe Hov og Jensen Junior også? Fordi det er en botlane, der er lidt mere, hvad skal man sige, respekteret i hvert fald i ligaen. Ja, det er det i hvert fald. Og netop det her botlane, altså over på Singularity, altså Gagai og Hungry Panda dernede, de har spillet, altså de bliver altid snakket som, de er et af ligaens bedste botlaner, men de spiller altid til det vis lidt for overconfident, nok også fordi, at folk snakker om dem på den her måde. Spørgsmålet er, om de ligesom nu, hvor vi snakker om Flames botlane herovre, Jensen Junior og Jeppe Hov, virkelig nogen, der har haft en dominant laning phase, efter de har bragt Jeppe Hov ind med Jensen Junior for virkelig at spille efter lanes noget oftere. Jamen spørgsmålet er, om de vælger at respektere det her Flames botlane. Spørgsmålet er, om de vælger at vise, at de er nogle af det her bedste botlane, som man har snakket om Singularity til at være. Og så over på den anden side, det er altså Jensen Junior og Jeppe Hov. Man har set dem stump nogle af ligaens andre botlane, men der er altså også en rigtig stor skill forskel. Der er en meget stor gap mellem mange af de her botlaners nogle gange. Og det er der nok ikke helt i aften, så hvis der er nogen måde, at man skal snakke om, at de ligesom skal vise sig bedre end det andet hold, eller bare bedre i det hele taget i forhold til resten af ligaens spillere, jamen så er det i aften i den her kamp om førstepladsen i LCD. Ja, og det er også de her to hold, vi forventede vil være etter og toer, og vi har rigtig svært ved at skille mellem dem og sige, jamen, hvem er egentlig det bedste hold, fordi, jamen altså, Flames har vundet alle deres kampe, de har ikke droppet en eneste kamp. Singularity har droppet en enkelt kamp som det eneste, så det er virkelig så tæt, som vi egentlig hyper det op til. Og den her kamp, jamen den viser, den kommer nærmest til at vise jo sådan, hvem der egentlig er, der kommer til at være førstepladsen. Det er i hvert fald det, vi forventer. Ja, altså et andet hold, der også vil være herovre, det er selvfølgelig Bucks Vipers efter deres første. Vi har jo virkelig, det er jo ligesom de tre hold, man virkelig snakker om. Og hvert point tæller, især når du spiller mod nogen, som er dine contesters til op mod førstepladsen. Noget, der er værd at huske også i LCD, det er, at du får også præmiepenge baseret ud på din regular season placering her. Det vil altså sige, at få førsteplads og i selve sæson, uden du spiller playoffs, er så også rigtig vigtigt her. Og i forhold til de kampe, vi ser, nu har vi snakket lidt om spillerne mod spillerne, men altså også bare draft phase i det hele taget. Vi har ofte set, at der altid har været et team, som har været bedre til at drafte end de andre, men det er altså to gode hold med to store, som vi snakker om, brede champion pools på alle spillere her. Så draft phase for mig bliver utrolig spændende. Ja, det er næsten mere spændende end kampen for dig. Det er sgu lige før, altså, fordi det er virkelig sådan her. Hvad spiller vi efter? Er det tank eller carries, vi vælger at køre op i top lane? Ja. Hvad tager vi i junglen? Er det AP eller er det tank, bruisers med Olaf eller sådan noget? Midlane spiller vi noget som Galio, spiller
Spiller vi noget som Lissandra? Eller kører vi Aurelia? Eller kører vi Syndra? Noget, hvor der bare er kill pressure? Der er så mange muligheder, især fordi metaen er så bred, som den har været indtil videre. Nede i botlane, så har vi to AD carries, hvor den ene AD carry har været glad for at spille Ezreal og køre den videre derfra. Hvor at Gagai har spillet utrolig meget Lucian og er virkelig glad for. Og Draven, han spiller de her carries, hvor du presser på til at starte med. Spørgsmålet er, om du så kan tillade dig egentlig... Altså pick Ezreal, fordi han har haft lidt problemer muligvis mod Draven, fordi Draven bare kan scale stille og roligt, hvis det skulle være. Ja, nu må vi se, om det kommer til at være altså et band, der kommer til at være imod Gagai også, fordi hans Draven var virkelig skræmmende i sidste uge, da vi så den. Det var ikke noget, vi havde set, fordi vi havde ikke haft lavet så meget research på det. Vi vidste ikke, at det var Gagai, han hed. Vi havde ikke at vide, at det var ended already. Nu ved vi så til gengæld meget mere om ham og finder ud af, okay, Draven er faktisk hans mest spillede AD carry, og han har faktisk en vanvittig win win rate på den, undskyld. Så nu må vi se, om den får lov til at komme igennem overhovedet. Det har været bans imod det i hvert fald. Hungry Panda bustede også den her Gragas ud, og lad os bare sige, det gjorde han altså også rigtig, rigtig flot. Og det er også noget, man bare må sige, okay, jamen altså, dobbeltbanner man skud og Hungry Panda på den, hvis det er, man gør det. Eller er det bare noget, man tænker, okay, det er måske et niche pick. Man kan godt arbejde rundt med det. Især fordi Jeppe Hård, han kan godt spille den her Morgana for eksempel, som har rigtig meget disengage imod alle de her playmaking support, som der Hungry Panda elsker at spille. Ja, men vælger du at pick Morgana, så er der jo lige det her. Du ofte er der engage support, som er meta lige nu. Det er en frontline support. Hvis du picker Morgana, så tillader du dig selv ikke at have det længere, hvilket godt vil være at bide dig i numsen, hvis du ikke passer på. Det så vi for eksempel sidste uge, hvor der blev draftet rundt om en Morgana, der endte med bare at være useless ja. Hen mod midgame, og bare endte med ikke at gøre noget som helst. Så det kan godt være et rigtig farligt pick for Jeppe Hård dernede, hvis han skal gøre noget. Så skal det muligvis bare sige, at vi prøver at være det bedste hold. Vi prøver at conteste det her botlane hernede, og så bare spille aggressivt. Altså, det, ja, et angreb er det bedste forsvar, faktisk, kan jeg prøve at sige her, inden jeg stopper op. Ja. Og det kan være, det er den idé, det vi går efter. Især fordi Ezreal på Jensen Junior, vi har set midgames som en af de eneste af de carry, at han har været i stand til rent faktisk og spille den her Ezreal som en virkelig farlig champion. Ja, altså vi ser jer i chatten, og vi ved godt, der er en lille smule problemer her på streamen, men vores producer, han løber rundt her i baggrunden og prøver at fikse det så hurtigt som muligt. Forhåbentlig er det i hvert fald gjort nu. Vi er kommet ind i picks and bans, og ja, lo and behold, skuddet for bandet sin for sig. Altså, sikke, what a surprise. Altså, det er som, at det ikke er sket i alle games lige siden, ja, forever. Og igen, som vi snakker om, Rexon også utrolig glad for den her Aurelia, fordi de har så bred championhul, og det er så noget, som de vælger at bande ud. Den kan selvfølgelig også flexes op i toplane. Oh. Og så er det faktisk over på Flames igen, endnu et Talia-band mod skud, og det var også det, vi snakkede om. Han er virkelig farlig på de her AP champions i junglen. Det er han helt klart, men spørgsmålet om han ikke bare har noget andet op i armene. Det er ikke noget problem for ham, fordi vi har set ham på Graves. Klarer han det rigtig, rigtig flot. Altså havde en vanvittig jungle proximity, når man tænker på, at han faktisk spillede Graves. Og bandsene flyver igennem her. Vi er nødt til at køre videre på dem. Altså Akali også bandet endnu et powerpick. Og så ser vi altså det samme bandet, der kommer ind imod Nihus. Urgot kommer altså til at være sidste i første bandphase. Ja, hvad får du ud af det her? Jamen altså helt klart. Urgot picket var, eller bandet, var 100% forventet. Wow, det er et first pick, jeg ikke forventede. Okay. Det er altså direkte fra Raxon i midlane. Og det betyder altså bare, at de går efter early aggression. Prioritet i midlane. Og blindpicket, altså, det er nærmest disrespektfuldt at bare sige, jeg kan bare vælge LeBlanc mod dig, det kommer til at være ligegyldigt med, hvad du vælger imod mig. Altså, Lissandra er jo blevet bandet, som er en af de der rigtig, rigtig gode counterpicks ind imod LeBlanc, så nu må vi se, hvad der er, der kommer til at være svaret her. Vi må næsten forvente, at de får noget midlane i første rotation, i hvert fald som et svar. Og det ender altså med at være den her Galio, og det er også det, vi snakker om tidligere, fordi at de er så versatile, og hvad er det, vi kommer til at spille efter? Nu hvor de vælger at flex musklerne med et LeBlanc first pick, så vælger de bare at tage den passive approach, og så kommer de nok til at spille rundt om en omkring en af deres laners, højst sandsynligt bot laner, som det ser ud indtil videre, og der er Galio rigtig god som et lækkert backup. LeBlanc kan have noget kill pressure på Galion i de her early levels, men når du kommer mod midgamer, så bliver han altså bare en utrolig stærk tank, som de har svært ved at kunne nuke. Har helt klart, og den her græske botlane kan jo rigtig godt lide at spille rundt om. Oh. De har allerede lidt synergy der. Og nu ser vi altså Hextech Entrancen, der kommer ind, eller Heroes Ultimatum, som jeg godt kan lide at kalde den, der kommer ind her. Komboen og alle komboer. Vi mangler næsten bare en Shen, og så bliver det rigtig, rigtig ulækkert faktisk. Ja, det er altså virkelig, altså Wombo Combo på en simple façon her. Som sagt, Camille kommer ind, Older, Galio har sit decideret confirmed knock-up, som de ikke kan gøre noget med. Og det er rigtig farligt, hvis du vil spille rundt omkring dit botlane, fordi alt det kræver lige i øjeblikket, det er bare, du sidder og sætter krogsen lidt mod botside, har skuddet og kommer ind med Camillen, og bare hektik ultimatum og hvem som helst. Og så kan det være lige meget, om de har picket Ezreal eller hvad de har, du bliver nukket.
Ja, så håber jeg faktisk næsten på Hungry Panthers side, eller på Singularity side, at det bliver en allestar til ham. Fordi det er en champion, der er høj prioritet, det er en champion, der er meget tanky og giver rigtig meget plads til at lave de her tower dives, som vi ved Singularity egentlig elsker at lave her i forhold til midgamet. Jeg håber i hvert fald på det, jeg ved ikke om de prioriterer noget andet. Det kunne godt være noget top lane til Nihus og så efterfølgende banden ud på den anden side. Det bliver faktisk Lucian til Gagai. Ja, det er jo det. Altså Gagai's mest spillede champion her i LCD indtil videre, i hvert fald Lucian, og han har haft altså en rimelig coinflip performance, hvis man virkelig skal sige det mildt, fordi andre gange er han altså poppet off. Men så er der altså de her gange, hvor han har spillet det her overconfidence-spil, det her, hvor han har set junglen, vi så det mod Julbo, hvor han ramte rundt ind imod, eller sin hans jungle, kom ned og bare dive om, og alligevel så, ja, de spillede så aggressivt, ikke? Så det handler altså virkelig om, at de respekterer deres modstander nu. Men så er det altså Lucian mod Ezreal. Ezreal kan sagtens tage det stille og roligt og passe ud gennem laning phase her. Det bliver ikke noget decideret problem for ham. Problemet kommer, når du rammer level 6, og du laver det her play dernede. Mm. Så det er altså faktisk Flames, der allerede er nu på en timer, fordi de rammer det level 6, uden de har fået en lead. Jamen, så er det decideret bare rigtig nemt for Singularity. Og Alistair Bandet kommer altså ud mod Hunger Band. Man kan simpelthen ikke give ham den champion. Han er så dygtig til at lave playmaking og... Ja, lad os bare sige, Gragas er jo stadigvæk op, faktisk. Det kan godt være, de selv banner Brom, men Brom er jo faktisk nogenlunde Gragas counterpick på grund af det her unbreakable shit, der kan komme op og ødelægge hans kask fuldstændig. Det er du fuldstændig. Se, hvad næste ban kommer til at være herover fra Singularity side. De har 2 sekunder tilbage her, og det kommer til at være Aatrox. Jeg forventede, der vil være noget imod Kex i hvert fald. Der har været ja, 2, måske 3 bans op mod ham. Han kan måske endda også spille Akali, så det kunne faktisk godt være 4 i det hele taget. Ja, selvfølgelig. Det er jo faktisk det. Og det er også nogle af de her flex picks, vi snakker om. Og altså, hvis du kigger på dem, 4 af de bans, der kommer ud fra Singularity, det er altså flex picks. Det er nogle, du kan spille både i top og i midlane. Så du kører virkelig igennem på begge sider der. Spørgsmålet er, om de vælger at kaste Thresh-bandet ned. Det bliver faktisk Rapan. Når de kommer ned igennem. Og det kan jeg også godt forstå, fordi når du laver din ult med det samme, det quickness og grand entrance på vakant, og sammen med en Galio, så er det rigtig nemt. Men jeg kan forestille mig, at de muligvis lukker Thresh ind så for Hungry Panda, hvis det skal være, og så ender med at give counterpicket op til Nihus, hvis det skal være. Fordi som sagt, det er ofte toplevnet, du vil passe mest på, når du spiller mod Copenhagen Flames, netop fordi de har det powerhouse, der hedder Kicks deroppe. Der kommer altså til at være en placeholder, der kommer til at være inde her fra Gagai. Så det i hvert fald ud, som om Annie kommer i hvert fald til at være logget ind. Ja, placeholder pick 100%. Vi må lige opdatere folk, når det er, vi ved, så ja, lige så snart vi ved, hvem det egentlig kommer til at være, der bliver picket op her. Jensen Junior skal altså også pick for en anden en, og det kommer højst sandsynligt til at være for en... Det er jo for Kicks faktisk, fordi jeg behov kan egentlig bare vente til det bliver hans tur. Jeg savner noget frontline over på den her lineup, og det gør mig lidt bekymret, når jeg så faktisk ser det her Morgana hopper komme ind igennem. For det betyder, at du 100% skal have ham på en tank op i top lane. Det bliver altså Shen her i stedet for. Spørgsmålet om det er support eller top, det finder vi jo så rigtig hurtigt ud af. Eller support-picket lige ned under. Og jeg ved godt, at jeg tidligere i dag rent faktisk sagde, at jeg rigtig gerne vil se Shen mest af alt op i top lane, fordi at han er rigtig god i forhold til de her map plays. Men Kex på Shen. I mean, du har set Kex på Sion og Stoddy. Ja, jo, men Sion har damage. Det kan Shen altså også godt have. Men det er Kex. Man vil gerne se ham på noget mere damage. Man vil gerne se ham på en hyper carry, fordi det er der, han skinner, og det er der, hvor hans styrker lirker. Og der får du ham så også bare på Sion, i stedet for, når det skal være. Altså, så som vi snakker om, han kan stadig wreak havoc på det. Ja. Men Sion kan jeg meget bedre forstå, end jeg kan forstå Shen. Bare fordi han har det her engage tool i det mindste. Han er ikke en disengage champ. Han er ikke en, beskytter folk. Han vil hellere ind i folk, og det er meget hellere det, som Kex står for, føler jeg i hvert fald. Jeg kan forstå for vores producer, at vi også burde have fået fikset vores kamera issues. Vi undskylder endnu en gang, men endnu en gang, så er han så vanvittigt dygtig. Er det et placeholder? Det er et placeholder. Okay, det var Nuno, der bare lige lukkede ind. Nuno bliver lukket ind her. Jeg tror, det var et placeholder. Det ville være interessant, hvis det rent faktisk var et placeholder, når man tænker på, at der stadig var andre ting, man kunne gøre. Skal der? Raxen joker lige med, at det er Nuno top, og skud siger ja, selvfølgelig. Nu må vi se, hvad det egentlig kommer til at være herfra. Ser Bandsene komme flyvende igennem endnu en gang, og... lige så snart, at vi har fået alle picksene inden, så vil jeg gerne høre, hvad det er, du egentlig predikter til at være dem, der vinder i dag. Fordi første kamp betyder rigtig, rigtig meget. Især hvis du er på blue side. Vi ved, at blue side er dem, der plejer at have lidt advantage i forhold til de her first picks. Og de dominerer lidt picks and bans for egentlig at sige, at hvad det er, der kommer til at ske for resten af gamet. Fordi du har blue side 2 gange i hvert fald på en serie.
Ja, det er lige det. Og du har fået lov til at have first pick over. Det er også det med Blue Side, så har du lov til at smide nogle target bands i stedet for. Det er jo også det, som ligesom har gjort mod Skuds. Ja. Spørgsmålet er, om, når de kommer til at være red side, om de kører den samme approach. Der er selvfølgelig meget, der ændrer. Spørgsmålet er, hvordan Skud kommer til at performe på den jungler, han nu har picket her i stedet for. Fordi den er meget gank heavy, Pokemail. Og ofte så ser vi Skud også være utrolig god til begge stil, både med powerfight, men altså også bare de her ganks. Han er bare så raffineret i sin stil, når det handler om det her jungle pathing, og bare hvornår han skal draft. Eller ikke draft, men gank. Og i det hele taget counter gank. Som sagt, der kommer Sein ind til at starte med, og det kan jeg godt forstå som et pick for Kekstop. De manglede frontline over på den her flames side. Og så er det altså Nihus' Camille, der kommer ind. Så det vil sige, det er faktisk Nunu and Willem, der kommer ind for at skude. Og nej, hvor er jeg glad. Der kommer til at være den største snibbold nogensinde på Riften i dag i LCD, mine damer og herrer. Og jeg glæder mig til at se det. Jeg håber, at det er Predator Nunu, der kommer flyvende ind med den snibbold der. Og jeg ved, du håber det samme. Jesus Christ. Okay, altså ja, du snakker om en Predator Nunu, men ofte har man set Aftershock Nunu, simpelthen fordi det er bare mere sikkert, som spillestil at køre det. Men Skud virker som typen, der godt kunne køre Predator Nunu. Come on, han respekterer dem, det må han. Han respekterer dem, men han er også virkelig aggressiv i forhold til hans ganks. Han ved, hvornår det er, han vil gank, og så gør han det bare. Det er jeg ser som en mulighed. Altså, det er virkelig en trust, der bliver lagt op i Nihus her. Mm-hmm. Han får lov til at spille sin carry. Det han er gladest for overhovedet. Op mod Kirks, der så er blevet forced over på en tank i stedet for. Ja. Men jeg vælger at holde mig lidt tilbage her. Det er faktisk Nihus' chance for at redeem sig selv. Sidste gang vi så Nihus spille en carry mod en tank, og det var faktisk også Kirks side. Og det er Thresh. Og det er Thresh, super. Sidste gang vi så det, der spiller han altså Darius ind til sign, og ind at blive solo-killet på... Ja. James sign. Ja. Og det er faktisk det, vi giver til Kex hver gang. Hver gang vi skal altså snakke om, hvor god han er. Jamen det er altså, fordi han solo-killede Nihus på Darius som sign. Jamen han vinder de her matchups, hvor han bare ikke har nogen som helst ret til at vinde matchupsene. Altså man tænker, Darius vinder mod sign 100%. Det eneste, du skal gøre, det er at lade med ham blive ramt og knock op dem. Og så vinder du, fordi du kan outtrade dem på et hvert tidspunkt. På et hvert, altså hele vejen igennem gamet. Alligevel så formår Kex rent faktisk at få solo-kills på en Darius, hvor man tænker... Okay, jamen altså, gamet over. Ja, det der, altså Nihus skal stadig passe på til de her early levels. Sejren på grund af sin tankiness og sin base stats kan stadig outtrade den her Camille, hvis ikke hun passer på. Så det er ofte mod level 6, vi kommer til at se. Muligvis et gank mellem Skud og Nihus, altså bare for at sætte en split push på slot. For jeg kan regne med, når du kigger på botlanet her, jamen altså nede på Singularity, du har et botlane, der skaber sin egen lead, hvor de bliver nødt til at scale lidt mere, har brug for lidt mere hjælp over på Jensen Jr. og Jeppe Hårs side. Og altså med den her Galio, så kan du stadig sætte plays op, både med TP, men også bare rykke krogsen op i toplane, hvis det skal være, og så stadig have skudt botside, bare lige for at have lidt sikkerhed, hvis der skulle komme et counter roam ned for flames. Hvis jeg kan kigge på den her, og kun snakker draft, altså udelukkende draft. Ja, og ikke altså ikke nameplates, ikke nogen nameplates. Kører, og så tager vi nameplates bagefter. Okay. Og det betyder også noget i sidste ende. Helt klart. Så vil jeg sige, at jeg kan faktisk rigtig vild med den draft, der kommer ud over for Singularity. Okay. Fordi du har... rigtig god frontline i forhold til den her Camille, som er en split push trussel, men stadig kan hjælpe dig i teamfight, især med det, du har draftet rundt om med den her Galio. Og med Nunu, som selvfølgelig har sit Nuni. Nunu, som selvfølgelig har sin ult, som kommer til at gøre utrolig meget skade i de her close teamfights. Noget, som de rigtig gerne vil gøre over for den her side, fordi de ikke har en split push trussel i sig selv. Ja, spørgsmålet er, om de laver den her Camille-ult ind i Galio-ult ind i Nunu-ult, som kommer til at være... Altså, det er en eller anden, der bliver nuket ind i det der felt i hvert fald. Det jeg ser er, at du har utrolig farlig teamfighting over for Singularity. Og du har utrolig god split pushing, samtidig med at du har backup for din split pusher, fordi du har picket Galio. Så på den måde har du ikke bare valgt at sige, vi har draftet en split push comp, eller vi har draftet en teamfight comp. Vi har draftet begge, og på den måde givet flere muligheder og win conditions i spillet. Mm-hmm. Så uanset hvordan det kommer til at gå ind i spillet, så er de flere måder at skulle vinde et spil på. Og samtidig også nemmere måder egentlig. Ja. Fordi oven på den anden side, når man kigger på Flames lineup, jamen det hedder, at Kex, du skal gå even i hvert fald op i den her toplane, så han kan blive den her kæmpe tank, som der vi forventer sejren egentlig bliver. Boy på den her Sinchao, han skal gøre noget early game, for det er der Sinchao egentlig, han skinner, han prøver at lave de her 1-1-dueller, 2-2-dueller, og det er der, hvor han vinder The Blank, sammen som Sinchao, skal vinde de her early game aggressioner, og nede i botlane, jamen, prøv at spille passivt imod Lucian og Thresh, det er ikke verdens nemmeste opgave, især ikke, hvis du hedder Shen, fordi du kan ikke rigtig bare begynde at shadow dash ind imod folk, og så forvente, at du ikke bliver chunket til under halv HP. Nej, det der med Shen, han er mest af der for lige at tage de her auto-attacks væk, men det der også er med Lucian, jamen det er altså, at hans W bliver startet i level 1 og bliver brugt til at poke. Du har din Q til bare at altså, max den, og det er den, der kommer til at deal mest damage, så det er ikke engang det, du får denaret frem. Det er egentlig bare det her double proc på auto-attacks, som du får denaret med den her Shen. Det til gengæld giver, er selvfølgelig, at du har lidt mere af mappet, der er åben for dig, når du ligesom har din stand United fra den her Shen. Helt klart. Og den kan også kombineres med Sin Sao, og over på Braxton på LeBlanc, der kan komme
komme ind og lave nogle lidt placements, få Shen'en ind bag dig, hvis det skal være, så samtidig komme ud igen. Så der er selvfølgelig mange muligheder her med det her Shen-pick. Det er selvfølgelig ikke en top lane Shen, så når han kommer ind i det til at starte med, så er han der. Så er han der bare, han skal ramme sit Shadow Dash, og ellers så bliver han nyrket om sin W, eller ej, især fordi det er så meget pick potential med den her Camille, der bare kan ulte, eller bare et Thresh Death Sentence, som kommer ind. Yeah. Men lad os snakke om nogle af styrkerne over på Copenhagen Flames i stedet for, fordi at det er selvfølgelig en lineup, som er kendt for, at de vinder på deres individuelle skill. De vinder, fordi de har de bedre spillere, og de vinder, fordi at de bare kører der fra et lane kingdom over til din Nexus, og den eksploderer. Vi har set dem lave nogle forskellige lidt macrofejl, netop på grund af, at de kører den her stil. Det er altså nogle fejl, de ikke kan tillade sig at lave mod Singularity, fordi så ender det som sidste LCD final, at de bare taber. Så derfor handler det altså om, at du gennem kicks, altså han kan muligvis godt få et kill op på Nihus, altså jeg ved ikke. Det vil ikke 100% undre os i hvert fald, men det burde ikke være det burde ikke ske på papiret. Noget, der vil kunne muligvis ske, er selvfølgelig, at du har Sensao, og du har LeBlanc, og de har virkelig meget kill pressure, level 2 mod en Galio, hvis de skulle komme ind der. Så det handler altså virkelig om, at Krogsen spiller passivt der, og kender sin matchup. Fordi altså som sagt, C-Boy nu på Sensao er perfekt for en champion, hvis han skal bevise, at han kan være early aggressive, og virkelig outjungle skud, fordi han har midlerne nu til det, hvis det skal være. Og der kan du altså også gank Camille i starten, fordi det betyder bare, at du har en split push trussel, som bliver sat længere bagud, og folk har det sværere mod en Sion, hvor han muligvis kan blive sat på en punkt, hvor han aldrig kommer til at være en useful split pusher, fordi der, det er et flame squad, som simpelthen kommer til at snowball. Og så hvis de ikke skulle snowball i sidste ende, jamen altså, så har du den her S-shield, og vi har set Jensen Jr., som jeg vil sige er den eneste af det carry stort set, der kan tillade sig i LCD, som jeg har set det indtil videre, og pick den her S-shield, fordi han er faktisk den eneste, der får den til at fungere, hvor de andre picker den, og får den bare aldrig online. Nej, kommer bagud ind i lane phase, og så bliver det rigtig svært at komme tilbage igen her. Noget jeg gerne lige vil tage fat i hurtigt, det er nogle af de runer, der er blevet valgt her. Ikke det helt store, som egentlig overrasker os. Vi ser aftershocken henne på Nuno Willump, og det var også det, du i hvert fald mest af alt forventede. Men den her press the attack på Camille er interessant, fordi normalt imod tank, så går man Conqueror på grund af den her ekstra true damage, der kommer. Og det er også en true damage, som hun egentlig har i sit kit, så egentlig bare bliver amplified af det. Så interessant at se, at han egentlig har valgt at tage den. Men det må være på grund af, at han gerne vil have de her hurtige trades med hans Q, og så efterfølgende bare komme væk derfra. Ja, det tror jeg helt klart, du er ret i også. Og det er også fordi, at når den her 12% amplified damage, der kommer, når du ligesom får din second Q, jamen så er det altså også true damage, der kommer igennem. Mm-hmm. Og så, altså, så er det jo 12% ekstra, du får ud af den damage. Så det kommer til at være de her trades, der kommer ind mod en sign, fordi det bliver rigtig svært for dig til at starte med især early levels, bare at komme ind og så bare dræbe ham. Det gør det i hvert fald. Vi har en lille smule problemer med vores client her. Den burde være inden nu. Jeg kan i hvert fald høre lyden af Summoner's Rift i mine ører, og burde også være på jeres skærm nu her fra vores producer, og KDA Popstar er på Riften igen, og jeg ved, at du hader det. En hurtig lille pause her, så kan jeg også lige fixe noget interface. Nej, det kan jeg ikke, for det er gamet på sig. Yes. Jeg er lige nødt til at gå lidt afkørt, så du bliver nødt til at fixe vores skærm her. Får vi noget production hjælp her? Yes, sådan der. Så er den altså i vinkel igen. Undskyld, mine damer og herrer. Jeg ved ikke lige, hvad pausen er for. Til gengæld, det er måske bare den her 30 sekunders pause, nogle hold egentlig vælger at tage til at starte med, for at være helt sikker på, at vi er klar på, at gamet kommer ind. Og lad os se, hvad der er købt ind af items her. Ikke det helt store overraskende. Jo, måske en lille smule med den her Dark Seal egentlig, til at starte med fra Galio. Jeg tror bare, han vælger at køre den ind i en pot, hvis det skal være, så er det bare rimelig sikkert. Især fordi Time War Tonic med ligesom Corruption Pot er blevet nerfed. Og det ser også ud til, at spillerne er klar igen. Jeg ved, Jensen Junior havde nogle router-problemer her tidligere, så det kan muligvis være det, der er nogle problemer med. Men ellers så ser det ud til, at vi er straks på vej ind i spillet igen. Det er vi. Den her gang får de altså ikke lov til at danse noget musik, fordi tiden er faktisk gået til det, så det er sådan, kodningen fungerer. Vi ser til gengæld en hel masse søde emotes komme ud her fra Gagaya Company, og så er vi altså i gang, mine damer og herrer. På blå side har vi altså Copenhagen Flames, og på rød side har vi Singularity, og det her, det er do or die for begge hold, fordi jamen, de forventer, at dem, der vinder den her kamp, det er rent faktisk dem, der kommer til at vinde hele splittet. Jeg vil ikke sige muligvis hele spillet, men i hvert fald, ja, helt klart, det er helt klart en, der får en kæmpe fordel, fordi ikke nok med, at du får en, førstepladsen, jamen du sætter også andenpladsen længere bag mod dig, og det er netop det store spring, der er behov for, ligesom for de her placings i LCD indtil videre. Hvis vi kigger på starting items, noget, så er det Karine, jamen så er det altså også et Doran's Blade, der også kommer ud for Jensen Jr., så ikke bange for den her illusion i hvert fald, han opdager ikke ind i Doran's Shield. Nihus kommer til at tage en lille smule damage her fra Kicks, for altså desværre ikke nok af dem, men free damage, det tager han til enhver tid i hvert fald, og det er også noget, Sion gør rigtig godt tid i de her busker, og egentlig bare vente på at lave det her knock-up på dig. Noget interessant,
som jeg i hvert fald rigtig gerne vil kigge rigtig meget nær på, det er Scuse Patton. Fordi Nuno er en champion, vi ikke har fået lov til at se. Else, det er rigtigt, det er ikke en champion, der er braget igennem i solo queue efter reworken. Jo, lige den første to uger måske, hvor at alle lige ville have hænderne fat på den her. Men så efter det, så var det som om folk bare egentlig gav op på championen. Jeg synes ikke, at det var noget, der var noget værd i hvert fald. Nej, det er du helt klart. Den eneste spiller, jeg har set, som nogen skulle kende overhovedet, ville være dem, der har spillet lidt Nuno. Og så i sidste ende, så vil jeg ikke, altså... Har fået det til at virke selv, men nu må vi se, hvordan Skude kan gøre det. Altså, fordi at spørgsmålet er, om du vælger at køre en full clear path, eller hvad du egentlig gør. Så kigger vi her ned i botside. Den her Sensao, de her famøse level 2 ganks, er muligvis noget, han kigger efter, men er spottet på en ward. Er spottet på en ward, men det skal da ikke stoppe ham alligevel. Altså, han har det her Audacious Charge, og vi ser også, det er faktisk Shadow Dash, der er taget først her på Jeppe Hov, så han leder efter et eller andet. Det kommer til gengæld bare til at være den her bot scuttle i stedet for. Og så er spørgsmålet, om C-Boy har tænkt sig at vise sig selv og bare sige, nu går jeg altså op imod top scuttle med det samme og prøver at dobbelt scuttle den her nu. Og det gør mig så meget glad, at vi endelig ser dig et team, der kan tage sig sammen til at sige, åh, jeg spiller mod Sensao. Han level 2 ganker mig nok. Åh, men altså, det var det, vi snakker om. De her early trades, som kommer til at komme ud op i toplanet, de kommer altså til at være Seinfeldet rimelig hårdt. Og nu ser vi altså også, hvordan det her Presti attack kommer igennem. Nihus, der lige hurtigt får progget den. Åh, men altså, Nihus heller ikke bange for lige at komme ind og trade tilbage efterfølgende. Og det er virkelig dejligt at se. Det er noget, man ser rigtig tit ellers her på toplanet imod Kex. Især, at nogle hold er lidt bange for at tage de her trades efterfølgende, når der cooldownen egentlig er blevet brugt. Så altså, et lille tårn kom ind her fra Krogsen. Rigtig flot lille disengage, egentlig, kan man kalde det, her på Raxxon. Og holder sit healthful nogenlunde i samme stil, så rigtig gode ting for ham. Ja, det er noget, jeg gerne lige vil snakke om hurtigt. Det var i hvert fald den jungle warding, der kom ud til at starte med for Singularity. Hele river, både top og botside, var wardet op på de rigtige tidspunkter. Hvilket vil sige, de fik information på det. Og Nihus ikke bange for at gå ind i hvert fald. Nej, han kommer til at miste en lille smule minions på det til gengæld. Altså, han er faktisk en del bagud efterhånden. Raxxon taber den her duel i midlane ret voldsomt her early game. Krogsen ved præcis, hvordan den her matchup den egentlig fungerer. Og vi ser igen Kex. Han er altså bare et base på den her champion. Det kan godt være, at det ikke er den højeste. Hvis Damage Champion behov skal faktisk passe på her. Næste hook betyder højst sygt død for ham, medmindre han rent faktisk kan få sin W ned. Nihus har muligvis i problemer her på topside, fordi C-Boy han sidder altså og stiger på den her toplaner og siger, er det her et gratis kill eller ej? Han er til gengæld lige ved at bruge sit hookshot væk. Og nu kommer verdens største snipper, altså mine damer og herrer. Skud smækker den ind i turreten og bare lunder væk herfra igen. Kommer til at gå ned. Der er altså et gank i gang i toplane, og det kommer til at være et tower dive her. Han har flash også. Spørgsmålet er, han rent faktisk kan gøre noget som helst ved det. Kex kommer til at være farligt low, og flash bliver også brugt, men han kommer simpelthen til at gå ned til C-Boy. Det er lige præcis det, de gerne vil have ud af den her Sinchar. Rigtig flot setup af det her. Der kommer et flash ind. Kommer et flash ind her fra Raxxon. Krogsen har stadig sit også. Spørgsmålet er, om han overhovedet gider at bruge det. Nej, han kan simpelthen bare til at lade sig selv gå ned her. Double sums henne fra Raxxon. Ingen sums brug for Krogsen. Han har stadig TB til at komme tilbage igen. Og så lad os snakke om det top lane dive. Nihus holdt rigtig godt fast på sit hookshot i lang tid, som også han burde. Men over på Flames, altså de venter den ud så flot. De venter bare til, han bruger sit hookshot, og så går de på ham. Fordi så har han ikke noget CC til at stunte dem under tårnet med. Virkelig tålmodigt og flot spillet af Flames deroppe. Og secure altså bare et lækkert first blood op i topside. Samtidig i midlanet, altså som vi snakker om, Raxxon. Der er en grund til, de first picker om den her LeBlanc, og de er ligeglade med, at det er et Galio counterpick, der kommer igennem. Fordi LeBlanc har kill pressure til at starte med pre-6, fordi Galio ikke er så tanky nu, og virkelig flot spillet af Raxxon. Virkelig beviser, han er en af ligaens bedste midlaner. Det gør han i hvert fald. Lad os lige kigge på toplane igen hurtigt, fordi 20 CS forskel allerede, og det er altså til Sion imod Camille. Det er ikke lige det, man gerne vil se, fordi vi ser altså en Barmy Center komme ud som første køb til Kex, og vi ser en Doran's Blade kun komme ud til Nihus. Det kommer til at være lidt skræmmende takter, hvis det fortsætter på den her måde. Kex bare har lov til bare at skubbe ham ind under turret konstant. Og altså, han vinder alle de her trades lige pt. Du kan se, han ved præcis, hvornår det er, han har tiden til at trade. Her i riveren er det altså Seber, der er nødt til at flashe væk fra skuddet og Krogsen. Men de er kun tanky, de har kun CC. Jeg har det damagen til rent faktisk at gøre noget ved det her. Rooten kommer til at gå ned, og det kommer altså til at være Raxxon, der løber efter skuddet ned i botlane. Er de også ved at tage en heftig trade? Jensen Junior kommer til at gå ned til den her Ignite, tror jeg i hvert fald. Ja, han gør. Honka Panda får den altså. Og så er det altså Krogsen, der får et double kill herop i topside af mappet imod skuddet. Og Krogsen, altså Nihus også, eller undskyld, Kex også ned og hjælpe, og det er bare et flameshold, der vinder overalt på mappet, undtagen botlane. Nej, se boy! Og det tror jeg lige, vi skal se en lille replay af, mine damer og herrer.
lynhurtigt kommer til at være her lige om lidt, hvis man ikke lige fangede det. Kommer altså til at være efterfulgt af det her klip nede i botlane, hvis jeg ikke tager meget fejl. Der kommer det. Yep, det er altså simpelthen Raptors, der får kældet, og tror Krosen siger mange tak, mange Singularity tak. Singularity Raptors kommer igennem for dem her. Krosen får solokæld over på Seaboy. Det ved jeg ikke rigtig, om man kan give ham credit for. Seaboy overstager lidt mod Raptors, den farlige bedst i junglen i hvert fald. Men altså, det er også det, der kommer ud af det her play, som vi snakker om. Kex, der får lov til at køre en Barmy center til at starte med. Det betyder, at Nihus næsten aldrig kan push lanet ind, hvis Flames Kex ikke tillader det. Fordi han har sin W, han har sin Q, og han kan blive ved med at pushe Nihus ind, der på kamelen ikke har særlig meget wave clear til at starte med. I hvert fald ikke før han får fat i sin temamat, hvis det skal være. Men altså også se, hvor langt Flames Kex går bagud. Han ved næsten godt, at skuddet er deroppe. Og så har han altså ikke TB, men har altså sin ult, hvor man ser den science flere gange bare løbende opad, for ikke at undgå for meget. Og så er det eneste, man egentlig kan sige, der kører godt for Singularity lige i øjeblikket, jamen det er altså deres spotlane, og det er altså virkelig også dem, de skal spille efter nu. Ja, noget virkelig dejligt ved Sion, det er også, du kan bruge din ulti rent faktisk at komme op i lanet igen. Du behøver ikke bruge TP til, den har heller ikke den oppe lige PT. Noget, der til gengæld ikke er så godt for Flames lige i øjeblikket, det er altså den her botlane, fordi når man først kommer bagud imod Lucian og Thresh, jamen så bliver det bare farligere og farligere for hver gang. Vi ser, at Tieren er kommet ind her fra Jensen Junior, og altså imod en Bilgewater, og han har lige en ekstra mana crystal. Så kommer det til at være rigtig farligt, hvis der rent faktisk bliver hugget af den her Hungry Panda i hvert fald i midlane. 3-0-0 på Raxxon, altså. Det er lige præcis det, man gerne vil se på sin LeBlanc. Og nej, hun kommer ikke til at scale lige så godt ind i late game, som den Galio kommer til at gøre, eller som Camille eller Lucian kommer til at gøre. Men hun kommer stadigvæk til at være virkelig farlig her i de her early skirmishes i hvert fald. Det gør han i hvert fald, og der er altså også members, du kan få fat i. Åh, Krosen har ikke noget. Jo, han har flash. Han har flash her. Spørgsmålet, om han kommer til at bruge det. Han er blevet root, eller? Ej, fanflasher den altså. Men spørgsmålet, om det betyder noget. Det kommer der altså til at gøre. Og vi ser også Danny Knight komme ned på Seaboy her. Jeppe Hov kommer til at få et dobbelt Shadowton på Hungry Panda og skud. Og så har det altså Gagai, der er inde i frail. Får det første kill her på Seaboy. Spørgsmålet, om han overhovedet kan få flere. Jeppe Hov er altså farligt low, kommer til at cancel et auto-attack, men til gengæld får han stadigvæk killet her sammen med sin piercing light. Raxxon er til gengæld på jagten, og han får altså endnu et kill her. Det er til gengæld Jensen Nyhjør, der får shutdownet. 4-0-3 på LeBlanc, 1-1-1 på din Ezreal, men i sidste ende er der stadigvæk killstrikker hver sin vej over det hele på det her map. Det er det i hvert fald, men det hjælper overhovedet ikke, at det er nogen plays, du ser, der kommer ud fra Singularity. Et fail flash for Krosen, der egentlig sætter det hele op, og hans mentalitet, altså det er svært at komme tilbage lige pludselig. Du bliver nødt til lige at tage en dyb indånding, hvis du er Singularity, fordi at din styrke er i, at du kommer mod midgame mod den her Lucian, der klarer det rimelig godt lige øjeblikket. Du venter på, at Galio kommer online, og din Camille kan anser på den her tank op i toplanet. Det kan du ikke endnu, så det handler altså om, at du holder dit hoved koldt, og sørger for ikke at falde alt for langt bagud længere, fordi lige i øjeblikket, så er det altså Flames, der har taget føringen stærkt. Ja, nu ser vi altså, Seaboy er heroppe igen, op imod Nihus, kigger altså på ham og tænker, kan vi godt lave det her dive? Det tænker de altså godt, de kan. Der er til gengæld Hexagon til midten, og der er også flash. Det kommer til at være alt for lidt til gengæld, hvis jeg ikke tager fejl. Ja, Kex kommer bare til at vinde den her ult ud, og så er det altså en nem kill derfra. Får de også first blood turret herfra, det ser i hvert fald sådan ud. Nede i botlane ser vi altså til gengæld skuddet, der ligger an til et dive om på den anden side. Krosen har til gengæld ikke sin ult op, hvis det skulle være. Men det er altså guld, der går hen til Flames her i første omgang. Ja, det er det i hvert fald. Og Krosen bevæger sig alligevel mod botlane, og det fortæller altså bare, at Jeppe Hård og Jensen Junior bliver nødt til at backline op. Og det kan de sagtens gøre. De kan nemt tillade sig det. Ezreal behøver ikke fight den her. De fik first break op i topside. Og alligevel ser det ud til, at de går op og prøver at komme tilbage til det her tårn. Ja, de prøver rent faktisk at defende, og vi ser også Raxxon rent faktisk komme herned. Og Krosen, han bliver simpelthen bare nødt til at sige, okay, det kan jeg ikke gøre det her. Jeg kan ikke defende imod den her kæmpe LeBlanc lige nu, fordi han har ikke noget Magic Resist overhovedet. Han er i gang med at købe Rod of Ages. Så jeg også Krosen gå tilbage igen, og Kex er faktisk på vej herned. Han har altså Unstoppable Onslaught klar, hvis det skulle være nødvendigt. Hvis Gagai kommer til at hoppe ind lidt for tidligt ind i de her fights, jamen, så kan det muligvis være, han stod. Ja, det kan det i hvert fald, og noget der er værd at lægge mærke til, det er, så Kex lige snart han siger, der ikke er mulighed for en fight, så backer han altså bare igen. Han var der kun lige for at give lidt støtte, og det er noget, han kan tillade sig, fordi han har fået så stor en lead op i topside. Nu kan han bare gå tilbage, og han mister ikke en eneste wave på det. Nihus, som sagt, har først fået sin tiermat nu, er ikke i stand til at pushe den ud, og mens alt det her sker, jamen, så er det altså Seaboy, der tager styringen og får lov til at få fat i den her Rift Herald, som virkelig kører med spillet op, hvis du enten deployer den i midlanet, og så muligvis en Mountain Drake, der venter på dig dernede. Det er det i hvert fald, og lad os bare lige sige skud mod Seaboy. Skud er selvfølgelig på Nunu, han er lidt mere supportive jungle style i den her game. Det er ikke den her
hard carry jungler, han er på. I hvert fald er det helt klart heller ikke den jungler, hvor man ser ham ganke mest af alt. Men han bliver altså outrotated en lille smule i øjeblikket af Seaboy. Han er selvfølgelig på den her Xingqiu, som har lidt mere prioritet rundt omkring på mappet. Men det er stadigvæk en 4-2-3 Xingqiu imod 0-2-2 nu. Helt klart, matchuppen ikke i skuds favør, men det man skal sige er så, Seaboy, han kunne ikke have spillet det meget anderledes. Han har gjort, hvad han skulle gøre til det, altså næsten perfektion. Han var oppe i topside, fik keks kørende der, han var rundt på mappet, har lagt pressure, hvor han skulle gjort det, fordi det er det, der er med Xingqiu, vi snakker om. Han har alt sit early game pressure, så ja, det kan godt være, man sidder og græder lidt, den stærkeste early game junk, jamen så skal du spille rundt om det i stedet for, og så tage over i late game. Og der må man sige... Keks! Keks har altså fundet Kosten her. Kosten har ikke flash op. Han bliver altså CC'et gang 1. Det kommer til gengæld ikke til at være gang 2. Jensen Junior kommer til at gå ned her til Gagai. Endnu en gang et lille auto-attack, der rent faktisk bliver castet, men det gør ingenting overhovedet. Vi ser også Heroes Entrance komme ned om på Keks, og så er Hungry Panda altså også ind i frail. Prøver at skabe noget for sit hold her. Zombie Sion kommer til at bashe en lille smule, men ikke alt for meget. Turreten kommer 100% til at gå ned i botlane til Gagai. Vi ser også Hungry Panda har fundet Seaboy. Her kommer vi til at være Nihus, der rent faktisk leder efter ham. Kan til gengæld ikke finde hookshottet ind på ham. Flot flasher væk af Seaboy. Vanser Snibbold kommer kun til at finde et par kyllinger inde i junglen. Og ja, Gagai får altså en lille smule mere guld ned i hans lomme. Og han er altså også 20 CS foran den her S-word. Det kommer til at være en stor lead til ham efterhånden. Ja, du skal virkelig prise dig selv heldig, at du har Gagai, der virkelig popper op noget i det her botlane indtil videre. Fordi det er virkelig, hvad du har brug for Singularity. Du har brug for noget håb. Du har brug for en win condition, du kan sige til dig selv, du kan spille efter. Og det er Gagai i hvert fald lige i øjeblikket. Vi snakker om, at de muligvis kunne være lidt overconfident. Men ofte er så også en grund til, at man er overkommet. Det er, fordi man ser sig selv som den bedre spiller. Og indtil videre, så viser Gagai virkelig, at han er det. Altså 3-1-1 på det her Lucian er virkelig den søjle, der holder Singularity op. Og gør altså også, de muligvis er i stand til at tage et objektiv før. Kommer til at være TP ned fra Krosen. De vil rigtig gerne have den her Mountain Drake, og de kommer altså også til at få den. Kommer til at være en lidt forsinket Israel Ult, der rent faktisk kommer ind her. Trusha Barrage finder ingenting på sin vej faktisk. Måske en lille smule chip damage på Nihus, som er på vej op i top lane, for at samle en lille smule farm igen. Og lad os bare sige, det har han virkelig, virkelig brug for lige nu, fordi han er omkring 40 CS bagud. Ja, der er ikke meget at sige til det, og det kræver altså lidt, før Nihus rent faktisk kommer til at være i stand til at split push mod Keks, for det var det, vi snakker om i pregame. Jamen altså, ja, det kan godt være, at du har fået en favorable matchup, men det er først, når du får dine items og pre-6, jamen så er det altså Keks, der har advantage, som man virkelig også bare ser, især med den junglehjælp, han har fået fra Seaboy, som virkelig er proactive på mappet, nede i botside nu også hjælp med at få det her outer turret. Kommer til gengæld en rimelig stor snibbold her fra skuddet. Man kunne kalde den verdens største. Kommer altså til at rent faktisk at finde Seaboy her. Han bliver muligvis rooted ned. Nej, Gagai kommer til gengæld til at finde ham her med The Calling. Og så er Krosen altså også i området. Han har flash op, hvis han gerne vil flash ind. Og det gør han også. Tom er rent faktisk to mennesker her. Kommer til at være et fantastisk play fra Hungry Panda, der rent faktisk stopper Jeppe Hov i at komme væk herfra med sit Shadow Dash. Han bliver simpelthen bare nødt til at se sig selv gå ned her til Krosen rent faktisk af alle mennesker. Måske man skulle have givet det videre til Gagai, men jeg tror også Krosen kan gøre noget med de her kills, fordi han kan få en lille smule med Magic Resist, kan se Murtressen, der er på vej ind. Ja, det er altså virkelig en Lucian, der er ved at ramme items nu. Så kommer han hurtigt hen mod de her fire items, jamen så bliver han rigtig farlig med i late game, især fordi Jensen Junior har ikke engang fået sin Frozen Fist, eller sin... Iceborne Gauntlet. Lige præcis, så, hvis det er det, man vil kalde den. Og det betyder altså bare, at du har en kæmpe at carry difference lige i øjeblikket, fordi ja, du skulle gå even på den her Israel, før det var worth it, men lige i øjeblikket så du ret langt bag, og så er det altså Rift Herald, vi snakker om, det var et godt play, de fik fra Seaboy. Den har de altså fået ned på deres base og poppet. Findes der noget mere skræmmende som Thresh og miss et hook imod en assassin, som så begynder at vende sig om imod dig? Det er i hvert fald der, du indser. Måske stemme lidt for langt fremad. Jeg skal væk. Det kommer Mope Booster heldigvis til rent faktisk at hjælpe på. Også interessant at se, at han faktisk har et stopwatch til at ja, redde noget af de her plays, i hvert fald, der kommer til at være. Vi ser også fire mennesker, fem faktisk, sammen med Nihus, der er på vej ind. Instantly inde i midlane. Og vi ser også, det er faktisk Jens Newman, der kommer til at være gået ned med det samme, så efterfuldt er Seaboy, der får Stanley Knight ned på sig, men det er et dobbelt kill til Gagai. Og så er de altså efter nogen som helst kill, så Krosen leder efter det hookshot, kommer til at gøre, at Nihus rent faktisk går ned i botside og prøve at starte på det her split push game. Og det er et flameshold, der er så langt bagud i AD carry gamet lige i øjeblikket, at det er svært for dem at gøre noget, fordi jo, du har en fed LeBlanc, men hvad kan hun gøre 5 mod 5?
Ja, til lige det, hun vil ofte ind og have et pick, og så vil jeg gerne give komplimenter til altså, Nihus her. Han er den, det kan godt være, han er bagud som individuel toplaner, men han er den, der laver teamplay først, for at komme ned hurtigst. Hectic Ultimatum på Jensen Junior, før Kex overhovedet er i nærheden. Han starter først i en unstoppable onslaught der. Det betyder altså, at de får lov til at dræbe et member først, og så er det endnu sværere, som sagt, for Raxxon at skulle komme ind og få det her kill på Lucian, fordi der er altså kæmpe stor frontline. Du har Galio, du har en Nunu, du har Camille, der bare kan lukke dig ned med et hookshot, hvis det skal være. Og det er altså virkelig godt spillet af Singularity. Det er millisekunder, der gør, at de vinder den her fight, fordi de får det pick til at starte med. Ja, det er i hvert fald. Man må også bare sige, Camille, så godt et pick imod mobile AD carry som Ezreal, fordi han får ikke lov til at hoppe nogen som helst steder hen, når det er, du bare bruger Hextech Ultimatum på ham. Og det er rigtig svært for Jeppe Hov overhovedet at komme ind og hjælpe ham, fordi jo, han kan måske godt bruge Stand United, men han kommer stadigvæk til at gå ned. Der er så meget damage på det her lineup fra Singularity, og det er mixed damage. Det er den her Lucian, det er true damage henne fra den her Camille, og så er det selvfølgelig også en lille smule AP fra skuddet på Nuno og Kosen på den her Galio. Altså, virkelig flot draftet, som du også pointerede i Pick & Bans. Ja, og det er også virkelig det, du har lyst til, det der skal nu, hvis du er single. Du har lyst til at have en lille pause i tempoet, du sætter en stopper for det. Sørg for den her snipbold, som er Copenhagen Flames lige i øjeblikket. Den smelter lidt. Det kan godt være, at der er store flammer over på Flames her, men det ser altså ud til, hvad der kommer til at sætte den lidt bagud, fordi de bliver så overigget, fordi de prøver at lave lidt for meget play. Og så er altså stadig Singularity, der får de første og de rigtige fights, hvor man kan sige, Flames, de spiller som sagt efter den her individualitet. Nu skal de altså bare presse den ud til et holdspil og sørge for, at den lead, de har fået nu, den bliver brugt ordentligt. Ja, nu må vi se, om det kan lade sig gøre her. Altså, de er en lille smule guldbagud. Omkring 1.100 ifølge vores lille schema deroppe, skulle jeg til at sige, ifølge grafen i hvert fald. Spørgsmålet er, om det kommer til at betyde noget, fordi vi ser LeBlanc, hun kommer til at falde lidt af. Xin Zhao kommer til at falde lidt af. Ezreal kommer til at scale fænomenalt herinde i midgamet, men han har stadigvæk ikke fået den her, ja, Trinity Force er faktisk det, han er i gang med at bygge på, for vi ser altså Ruby Crystal rent faktisk komme ind her, så det må nærmest være det, i stedet for den her Icebreaker, som ellers er blevet stable her i LCD, af hvad vi har set, fordi billigere for det første giver dig meget mere utility til hele dit hold. Og når, især når du er bagud, så er det virkelig, virkelig aggressivt at gå efter den her Triforce, fordi det tager alt for lang tid. Det er et virkelig dyrt item. Ja, det er det virkelig. Det er så altså også bare normalt, vil man sige, hvis de var gået fuldstændig even, de to af de carries, jamen, så var det ved at være Ezreal favorite. Problemet er bare, at Gagai, han er kommet så langt foran, som egentlig er. Jeg har svært ved at se, at han overhovedet skulle komme foran igen. Og det her, det er egentlig bare for at holde midtårnet i live. Vi ser også, ja, spørgsmålet, om det overhovedet kommer til at blive holdt i live rent faktisk, altså. Jo, muligvis, der kommer Hero Sentries altså til at komme ind her, men der er til gengæld sindssygt Shadow Disengage en lille smule. Kex kommer rent faktisk til at være der Sacrificial Lambset ud som, og står på slutter. Onslaught kommer slet ikke til at stoppe nogen som helst, virker det i hvert fald som. Gagai er til gengæld virkelig, virkelig low, han er blevet igniter og kommer muligvis til at gå ned. Ja, han gør så, Shutdown går altså hen til Raxxon, han har gjort sin duty som assassin på det her flammehold. Double kill kommer også til at gå hen til Jensen Junior, det er altså tre kills, der er gået hen til dem i øjeblikket. Kex er i gang med TP tilbage. Han har, eller undskyld, Rico tilbage. Han har TP til at komme tilbage, hvis de rigtig gerne vil have det her andet tårn ind i midlane. Og så er der altså også en drage her, der er ved at spawne små 10 sekunder, og det er en Mountain Dew, der kommer til at hjælpe dem med at tage yderligere objective senere hen. Ja, det er det i hvert fald, og vi snakker om, hvem er det, der starter fighten først. Det er ofte dem, der får lov til at vinde, og her ser vi altså Nihus, et alt for sent TP, der kommer ind. Det vil altså sige, han er der ikke, mens fighten rent faktisk starter, og der bliver hurtigt gået ned, og så credit til Raxxon. Finder Gagai helt ind på backline og får ham ned med det sidste tick på Igniten og Electrocuted. Virkelig bare ødelægger fighten for Singularity, som skal spille rundt om deres AD carry, fordi falder Gagai ned, jamen så er det den eneste søjle, der holder Singularity oppe, og så falder teamet og crasher det altså. Det gør det i hvert fald. Gagai har altså samlet sin Black Clip op nu. Det kommer til at være nemmere for ham at dræbe den her kæmpe, ja, modbydelige monster af en Sion, der står lige foran ham, der stadigvæk har en virkelig, virkelig stor lead faktisk, når man tænker på topdelen og alt i alt. Trinity Forcen, lige præcis det, Jens Nuland havde brug for, og det er altså på grund af den her fight, der lige skete, fordi ellers var det virkelig svært for ham at få fat i det. Jeg tror, han fik et double shot der, plus noget assist skulle hænde på Gagai også, så virkelig, virkelig vigtigt, at den fight skete, og ja, det er lige præcis samtidig med, han får som Euro Mana. Så nu er den her Ezreal altså online. Ja, det han ikke går efter Iceborne Gauntlet, som vi ofte ser på Ezreal. Vi snakker om det altså, at aggression er det bedste forsvar. Det er altså også virkelig det, han går efter her. Og nu er jeg glæder mig virkelig til at se, hvor meget den her Q kommer til at deal, hvis du har fået din W procket inden. Det er selvfølgelig, skal man ikke undervurdere, stadig fordel over til Gagai, fordi han simpelthen bare er kommet så langt fremad. Og jo længere vi kommer nu, når de har fire items, så kan man godt argumentere for, at Gagai faktisk kommer til at gøre det bedre på grund af den store frontline,
sound, der eksisterer over på Copenhagen, eller på Singularity, som de virkelig kan spille efter. Altså yeah. over på Copenhagen Fame, så har du sound, og du har et behov på den her Shen, og samtidig, altså sin Sao, den kan godt være frontline, mens den har sin ult oppe, men bliver han locked down af den kæmpe CC, der eksisterer over på Singularity, så kan det være meget svært at vinde sådan en fight. Det kan det i hvert fald. Spørgsmålet er, hvad Guy egentlig kan gøre ved det her. Vi ser absolut Zero rent faktisk gå ned. Vi ser også Lanson komme ned, men det kommer til, at Trisha Barata tager den her Nunu og Willem ned. Og ja, ikke lige det bedste play her på skuddet. Tror han var ude på at finde en lille smule vision omkring Baron, men det skal man altså gøre som et hold, og ikke som en enkelt person. Oppe i topside er det altså Nihus, der desperat prøver at holde fast på det her tårn, og ja, det er nemt for ham nu, hvor der er en Sunfire Cape på Kicks, for det gør bare, at det er meget svært for ham egentlig at komme ind. Og få noget som helst chip damage ned. Hookshot kommer altså til at blive stoppet her af Kex. Han har også en stoppable onslaught, hvis det skulle være. Men han nægter simpelthen at bruge det. Han ved, en teamfight kunne være eminent at bruge den til her lige om kort tid. Jensen Junior prøver at gøre kort værk af den her tårn. Det her tårn, skulle jeg sige, selvfølgelig. Men svært for ham, når det er, at resten af Singularity's hold rent faktisk kommer herop. Hungerpad finder et hook, men ikke lige det, du gerne vil gå ind på lige. Ja, det er virkelig et Copenhagen Flames lineup, der har fået den her individuelle talent, som vi snakker om, sat den over til et talentfuldt hold, som det ser ud. Fordi nu er de dem, der finder kampene først. De er dem, der tager det første pick, finder skud, finder fighten mod Gagai lige før. Og det er altså virkelig godt for dem, fordi de får det ene objektet efter det andet. Små damage her og der, og så er det altså samtidig Kex, der stadig har sidelane-kontrol. Det vil sige, at han er den første, der kan reagere som toplaner. Og det er jo som sagt det, vi snakker om. Dem, der reagerer først, dem, der starter noget først, jamen det er dem, der vinder. Ja, det er det i hvert fald. Noget, vi lige må tage fat i også her med skuddet, fordi vi praiser ham så meget i pregame. Snakker så meget om, han er helt klart den bedste jungler lige i øjeblikket. Det spiller han ikke som i det her game. Og jo, vi kan godt lave undskyldninger for ham, som at han spiller på den her Nunu, og ikke noget aggressivt. Men han havde muligheden for at vælge nærmest hvad som helst. Vi har set ham på Graves, altså vi har set ham på Lee Sin også, så det er ikke fordi, han ikke havde muligheden for at spille det, han egentlig gerne ville. Det virker som, det var et pick, de havde forberedt til den her kamp, og noget, de rent faktisk ville buste ud her og sige, nu tager vi altså første game med det samme, men det siger Seaboy nej tak til at vælge altså den her Xin Xiao. Vi ser også noget interessant her. Raxon har altså købt den med Jayce her på LeBlanc. Jeg så den for en 5-6 minutter siden, hvor der altså havde picket den op. Kan desværre ikke se stacksene her lige i øjeblikket, men må forvente, at den er deroppe af i hvert fald. Ja, helt klart. Det er en 5-0-5 på den her LeBlanc indtil videre. Han går i hvert fald efter at få flere kills på den med det her bare indtil videre. Hvis han har fået den til at starte med Dark Shield, så er den i hvert fald på 15. Jeg gætter på, at den er omkring 13. Han havde den ikke helt til at starte, men startede med Corrupting Potion. Så stadigvæk en 12-13 stykker stacks. Det er en del damage, der egentlig bliver omdirigeret. Ja, det er det i hvert fald. Altså, kig på items. Nick Agai er godt klar over, at Raxor, han er den, der er en trussel mod ham. Uh-oh. Han er altså investeret i et Hexdrink, og der kommer et hook. Og det er faktisk lige før, han finder Jensen Junior på den her, men spørgsmålet er, om han overhovedet kan gå ned på den, fordi Krosen er oppe i topside, og vi ser Nihus i botside. Ikke den bedste fight at tage den her 3 mod 5 i hvert fald. Nej, så snakker vi om dem, der laver den første fight. Det er ofte dem, der vinder. Muligvis et pick, der kan blive lavet her i midlaner, fordi det er altså Nihus, der rykker op her. Han har ikke TP, men det er muligvis Krosen, der bliver fanget. Han har ikke TP, nej. Vi ser til gengæld Seaboy komme ind her og fange Krosen. Han er ret tanky her, får flashet den her væg perfekt til gengæld. Ikke ligesom den i midlaner, og Hungry Panda var også på vej op til rent faktisk og komme til hans redning. Kex kommer til at blive næsten hooket, men nej, han kommer simpelthen til at juke den ved bare at stå stille her. 200 IQ-spil. Og det er rigtig stort, at du får flash ud fra Krosen, fordi det er virkelig ofte et engage tool, hvor du bare flash taunter for den her Galio, efter han er kommet med Heroes Entrance. Og de tre mand taunt, som du får ud af, de vinder altså fights. Så virkelig flot af Copenhagen Flames, at de muligvis selvfølgelig ikke får killet, men bare det, at de får hans flash ud, rigtig vigtigt. Ja, noget til gengæld, der også er vigtigt her for Gagai i hvert fald, det er, han har fået den her Hexdrinker. Altså, det er ikke det mest offensive, det er lidt mere defensivt, men det er simpelthen bare, fordi det er svært for ham egentlig at undgå den her LeBlanc damage egentlig, som kommer til at komme ind. Baron og Asher er altså startet her. Raxon lader egentlig bare som om, at han ikke ved, eller ikke prøver at vise, at den er blevet startet. De har ikke noget vision på den overhovedet. Det er en to-mands Baron, de rent faktisk er i gang med. Jeppe Hård og Seaboy spiller også en lille smule dumme og går bare rundt. Klirer en lille smule vision her. Den er altså bare omkring halv HP nu, omkring de 6.000, og nu går Seaboy derhen. Nu kan han begynde at burste ned sammen med Jeppe Hård, og det er et rigtig flot spil her af Copenhagen Flames. Spørgsmålet er, om kunne gøre noget? Nej, det kan han ikke. Det er altså bare Oscar hen til Copenhagen Flames, og sammen med det også en Baron. Det er nok en af de mest clean Barons, vi har set i LCD. Det er virkelig flot af dem. Altså, det er bare Kex, og det er Jensen Junior, der går i gang med at få den ned. Og samtidig Seaboy og Jeppe Hård, de render rundt ind i junglen, lader som de clear vision til en speciel Baron. Ja, Raxon i top lane. Præcis.
Og så når de lige har fået clear vision, jamen så er du ofte lidt passiv over på Singularity side. Du tør ikke bare gå ind med det samme og facecheck en busk. Og der er det allerede sent, da de hopper direkte over på Baron alle mand. Og den er altså væk med det samme. En Infernal Drake, der muligvis går til dem. Oh, det gør den rent faktisk. Det er Trusha Brush, der får den ned sammen med smiten fra Seaboy. Og så er det Nihus, der kommer til at være næste offer herfra. Absolute Zero kommer til at gøre absolut ingenting i den her omgang. Vi ser også Hero Sensors komme ned på fire mennesker. Spørgsmål om de overhovedet kan gøre noget med det. Skuddet kommer til at være næste offer herfra. Jeppe Hov prøver desperat at få alle mennesker tauntet ned her, men det er altså Jens Newman, der har fundet Krosen. Krosen kan ikke gøre noget ved det her. Jo, du har to AP-items. Nu skal jeg lige passe på, hvad jeg siger. Nej, det kommer også til at være et ustoppeligt Ezreal her fra Jens Newman. Og vi snakkede om, hvorfor vælge den her Ezreal, jamen som du selv pinpointede. Ja, altså, Jens Newman kan godt få den her Ezreal til at fungere, og det viser han gang på gang. Lige præcis, og altså, tale om et Baron powerplay. Du får Baron, du får et fire mand ned fra dem over på den anden side. Så er det altså virkelig, er du den bedre, der carry? Jens Junior prøver altså at sige alle. Men Jens Junior vinder også den her. En mod en imod Gagai. Ja, altså, ikke noget som helst at gøre for ham i det her game. Han fik en lead i sit lane. Han gjorde, hvad han skulle. Men en gang, der blev han altså dræbt af Raxons LeBlanc. Og det var simpelthen nok til at lukke og slukke den her kamp. Copenhagen Flames viser altså, at de er det bedre hold her i game 1. Det er altså en Nunu, der er kommet ind, som vi ikke har forventet. Men de tager første game imod Singularity. Ja, snak om det sidste søm i kisten der i hvert fald. Vi snakker om det, Gagai burde være frem, eller foran Jensen Junior i hvert fald. Han får lige lov til at køre ind en ven til sidst, hvor Jensen Junior flasher ind, hvor han ikke er vision for mig for det sidste auto-attack igennem. Fantastisk, hvor han allerede lige har fået krosen ned. Virkelig credit til den dude på Ezreal, som sagt. En af de eneste spillere, jeg tør sige, altså det, der kan pick den her Ezreal op, fordi på en eller anden måde får han den til at virke hver gang. Og jeg var næsten klar på at counte ham ud på den her Ezreal, fordi Gagai havde fået så stor en lead. Men altså, det er Baron powerplay. De kills Infernal Drake, de også lige får lov til at tage fat i, hvor det faktisk også Jensen Jr. Old, der får lov til at tage den fra dem. Altså, jamen, alt går i deres favør fra midgame og fremad. De får den her ene fight her ved midlane-tårnet, hvor de jo nærmest acer dem. Altså, de får dræbt Gagai meget tidligt i fighten. Raxon, der finder ham på en eller anden måde på den her flank. Og så er det Jensen Junior, der får det her double kill samtidig. De får et ekstra tårn i midlane lige efter. Jamen, det er bare et influx af guld, der bare gør, at Ezreal, han kommer online en lille smule tidligere, end hvad han egentlig burde. Og vi må også bare sige Singularity, jamen, hvis de bare havde det her tårn gå ned og sagt, okay, fint nok, vi kan ikke tage fighten lige nu. Lad tårnet gå ned, lad dem få det guld. Så tager vi fighten senere hen. Så havde det måske været det bedre play i sidste ende i hvert fald. Men kommer altså til at være Copenhagen Flames, der vinder første game her. Og nej for et game, for det er lige så hype, som vi har forventet. Fuldstændig. Altså, clean early game, der kommer ud for Flames i hvert fald. Solo kills, lækkert gank op i topside, four kills sådan der. Altså nede i botside til gengæld, Singularity, virkelig der er spotlane, der show op i laning phase, og siger, at det kan godt være, at vores toplane har lidt problemer, men vi skal nok prøve at have den her fra midgame, går også over til Singularity, og så er det altså bare det her Baron call fra Flames, hvor det er det mest clean endgame, jeg nogensinde har set for et LCD-team her i hvert fald. Og Baron det ser man også, hvorfor det er, de vælger en tank, for så har de muligheden for at lave de her Baron calls med to mands Barons. Og vi snakker om macroen for Copenhagen Flames, den var ofte præget lidt for meget individualitet, men her ser vi altså virkelig en teamplay, virkelig team macro, der kommer igennem. To spillere, der starter Baron. Resten laver Locket Duo i lanes, lader som der ikke er noget i gang. Baron ned, Recall, Infernal bliver også taget ned. Ace, der kommer igennem, og altså bare direkte parkerer den ned mod midlane. Yeah. Inhib, Nexus, game over, før du overhovedet vidste af det. Det var på mindre end to minutter næsten, kan man sige. Ja, altså det føles som et relativt eventfuldt game, men det var altså kun 26 minutter og 46 sekunder i sidste ende. Og med det sagt, bliver vi også nødt til at snuppe en lille pause, inden det er, vi hopper ind i Picks & Bans til game 2 mellem Singularity og Copenhagen Flames. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from
Shut the blood in my veins, oh ooh. The blood in my veins, oh ooh. But they never did ever live, ever live, growing and never did live it till it broke up when it rained down. Velkommen tilbage, mine damer og herrer. Jeg har lige fået mit headset på, så hvis jeg lige står og ruder med det, så er det nok derfor. Flames tager så første game imod Singularity, og lad os snakke om picks and bans, fordi der bliver nødt til at blive ændret noget her. Vi så LeBlanc gå igennem til Raxon, og vi så Jens Nuer få fat i den her Ezreal. Ikke noget, vi tænkte egentlig var det store problem, fordi Ezreal har ikke noget lane king der på noget som helst måde. Men hvis du giver ham et par kills, så skal han nok gøre noget her midt-late game i hvert fald. Helt klart. Altså, lad os starte op i topside med det. Nihus satte i en carry matchup. Jeg kan godt forstå, at han får chancen for at bevise sig. Men det er altså bare igen Kex, der får hjælp fra C-Boy og virkelig er et bedre jungle top duo der. Og det betyder altså bare, at de et eller andet sted bliver nødt til muligvis at drafte en tank for Nihus i stedet for. Fordi det kan godt være, at han spiller den her carry. Det kan godt være, at han får en lille edge. Men bliver altså sat så langt bagud early game, at han kommer til at være en lille non-existent factor hen mod det her midgame. Og der vil en tank muligvis være bedre for dem rent faktisk at have.
Og hvis du går ned til junglen, jeg var ikke parat til at rule den her Nunu out, da jeg så den blive picket til at starte med, fordi jeg har ikke set nok på Nunu, jeg kender ikke den styrker. Men som det så ud imod Sensao, så er det jo som, han havde rigtig svært ved at være mere proaktiv. Det så ud som, han havde svært ved nogensinde at komme online. Det virkede bare som om, at Seabird havde en lidt større edge hele tiden. Yeah. Så spørgsmålet er, om det her Nunu-pick var lidt for hyped up, men måske lidt for preparation, det var skulle bruges på en bestemt måde, som det egentlig ikke blev brugt til. Og så hvorfor ikke hoppe tilbage på et andet pick, fordi der var stadig mange muligheder åbne. Hvis du gerne ville pick en tank, jamen, så kunne du også have picket Skardaren, muligvis du havde forset din opponent til at købe QSS, noget du kunne have locked de her solo laners down på, i hvert fald, eller nu siger solo laner, men Raxxon eller Junior, hvor du forser dem til at delay deres power spike i hvert fald. Eller også bare lige Sin, som skulle ud og så er så prominent på et eller andet sted, fordi du havde også kæmpe frontline et eller andet. Ja, på den her Singularity Squad. Så nede i botlaner muligvis, bliver du nødt til at bande den her Ezreal, eller vælger du bare at tage den og sige, når de har Ezreal imod os, jamen, så får vi lov til at køre aggressivt i botlaner til early game, fordi det var jo ikke et problem for Singularity botlaner. Nej, for de kan jo godt spille Draven, ja. Og Draven er vanvittigt god imod Ezreal, og hvis Draven kommer foran Ezreal, jamen så kommer Ezreal næsten aldrig tilbage i game. Også bare i det hele taget på Lucian, altså havde Singularity solo laners performet bedre, jamen så havde den her Lucian klart været en bedre faktor, fordi at de fik killet et 2v2 kill nede i botside, Hungry Panda og Gagai, hvilket sagtens kan lade sig gøre igen, hvis de bare picker Ezreal over på Jensen Junior igen, hvor de bliver nødt til at spille passivt. Noget, som giver det her Singularity botlane edge'en. Jeg tror, efter du har set game 1 for Singularity her, så bliver du nødt til at draft lidt mere botside heavy, hvor at du sætter Nihus op på en tank et eller andet sted, som de kan spille bedre efter som frontline for den her Lucian, hvis de skulle vælge at poppe off igen. Og så stadig en gank heavy jungler et eller andet sted, men altså en gank heavy jungler, der kan hjælpe bedre til i botlane og stadig være mere aktiv. Nu har de blue side over på Singularity. De kan vælge at få den her Sensao selv, hvis det skal være, de kan også vælge at lade den gå igennem, eller bare bande den, hvis de synes, den var så stort et problem over for Seaboy, for man må virkelig sige credits til Seaboy for det early game, der rent faktisk blev spillet af ham. Han spillede rigtig godt på den her Sensao. Han steppede op i hvert fald, og han gjorde lige præcis, hvad det var, hans hold havde brug for, fik de her early kills, jamen altså både til Raxxon, men også op til Kex, altså diver to gange den her Camille op i toplane, når der Kex har fået, mødet ham godt og grundigt op i hvert fald. Nu vil vi se, om han kan gøre noget som helst lignende i andet game. Også se, om skuddet han rent faktisk får lov til at spille noget som helst andet. Må næsten forvente, at han ikke kommer til at spille den her Nunu igen. Det virkede mere som om, at det var et slags counter-gank-tool, de kom til at have. Men han var bare aldrig det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Noget, vi ellers ser ham være konsekvent i alle andre kampe. Ja, den måde, jeg ser det på, var, at han forsøgte ikke at være topside og mimic Seaboy. Han prøvede at skabe en lead ned i botlane, fordi hver gang Seaboy så var top, jamen, så bevægede skuddet sig ned mod botside. Og det er også det, der ligesom kolliderede hen til at være den lead, som Singularity rent faktisk får. Desværre er det bare ikke nok. Nu har du first pick over på Singularity, og som sagt, jeg var rigtig glad for den draft, de kom ud med. Den synes jeg virkede fint nok, altså. Men det er den måde, den bliver spillet, lige præcis. Det er den måde, den blev spillet på, når du endelig kom bagud. Vi snakker om, der var flere win conditions. Der var den her teamfighting med de botlane, eller der var split push. Split push truslen blev rigtig hurtigt ødelagt, og så er der altså også det her LeBlanc pick, som bliver bandet. Og det må man næsten give. Du får lov til at spille en safe midlaner som Galio, og alligevel får Raxxon solo killet. Ja, og man kan også bare sige, jo, du lader det gå igennem første game. Jeg kan godt forstå det. Du siger, fint nok. Vil du prøve at lade dem få det første game, prøve at bruge det her counterpick med Galio og sige, okay, så kan vi ikke gøre mere end det, hvis det er, at vi allerede taber midlane der en mod en og taber 2v2 matchuppen også, jamen så bliver man bare nødt til at bande det faktisk. Igen skuddet for bander sin AP Champions fra sig, både Nidalee og Talia altså væk fra bordet fra hans side af. Lad os håbe, at Lise ikke kommer til at blive meta med tidspunkt, fordi så bliver hun garanteret også bare bander. Ja, så spørgsmålet om du vælger at bande Rallyer som tredje bande, og det du kørte sidste gang over på red side, hvis du lader det gå igennem nu, så kan du first pick det til enten Krosen eller Nihus, og der vælger de altså bare at køre Urgot-bandet i stedet for, hvilket stadig er fuldt forståeligt. Og så er det altså, hvem vælger de så at bande? Jamen nu er de så forsøgt til at bande Aurelia herover i stedet for. Aatrox er åben, Alistar er åben, Rakan er åben. Der er en del powerpicks, der stadigvæk er åben, og hvad forventer du egentlig, at vi ser her? Sinchao muligvis til skud? Det kunne sagtens være en mulighed, fordi så tager du også noget væk fra Seaboy, hvis du skulle være. Også noget i botlane, og det kan være, at du vil vælge at first pick noget. Men altså, som sagt, Jensen Union kører ofte den her Ezreal, og ikke noget, der vil du valgt at blive bandet væk. Og så er det altså, som sagt, Lee Sin hurtig lock inden for... Og der er gone lidt ned på jorden. Men der må jeg næsten sige, det er lidt interessant, du vælger at tage det som first pick. Fordi det er nærmest statement-agtigt af ham. Det er jo ikke så, det er jo ikke et pick, der er særlig contestet. Det gør altså også bare, at der er nogle muligheder, som du kan pick nogle andre over på Flames. Altså, de har muligheden for at tage en stærk AD carry først. De har muligheden for Aatrox, som du snakker om, hvis det skulle være. Og den kan altså flexes både i midt og topside. Det plejer at være Kex, der får den til gengæld. Og det er også det, jeg håber. Det plejer at være noget af det shy, der kommer til at ske, lige snart Kex får lov til at spille den her Aatrox. Jeg glæder mig til at se ham på den her champion. Det er det, man kender ham for. Aggressiv champions. Prøver at være lane king. Og så kan du sagtens køre det helt samme spil. Du kan bare
lock den her Sensao ind igen, og kommer op og gang topside igen, fordi Aatrox på den her Kex, om du så drafter Tank for den evige store nu, de kommer stadig til at have prioritet, men de vælger altså bare for den her Airshield over på Jensen Junior med det samme, så for at den ikke bliver targetpicket eller bandet. Ja, men det er interessant, at de vælger at pikke den så tidligt her. Altså, man kan godt vente til næste rotation i hvert fald. Den kommer ikke til at blive bandet ud i næste, ja, i hvert fald. Og heller ikke nu. Noget Gagai vil kan spille. Godt ske før. Og nej, lige præcis Gagai, det er ikke hans spillestil. Han er meget mere en aggressiv AD carry. Elsker at spille Lucian, elsker at spille Draven. Jeg tror, at næste grund til, at han ikke blindpicker Draven, det er simpelthen bare, fordi Lucian har lidt mere potentiale i forhold til noget mobility. Det i hvert fald derfra. Skuddet kommer altså til at pikke for en eller anden her om, ja, 2 sekunder. Og det kommer til at være Draven, og det er fordi, at det er mod Ezreal. Det er en rigtig god matchup for ham. Spørgsmålet er, om du kombinerer den med den her Karthus, som der var sidste gang, vi så det. De er rigtig aggressive til at få dem lånet i botside, og så trykker Karthusen bare på den prominente R-knap, og så er der nogen, der dør. Ja, lad os se her. 12 sekunder tilbage i hvert fald. Det er en Singularity Special, når det er, de vælger den her Draven Karthus. Ja, så han ved jo ikke, hvem det er, han er op imod i midlane. Og lad os bare sige, Karthus imod... Aatrox lyder ikke som en rigtig god matchup for Karthus i hvert fald. Ikke rigtig. Det er netop det. Det er også det, der blev brugt sidst. Det var et counterpick til den Alessandro, der kom igennem. Og nu er der altså Nihus, der bare siger, okay, whatever, tank dude, you and me. Det er fint nok. Men det er altså stadig, han spiller Sion, og Aatrox har altså stadig meget kill pressure på den her Sion. Early game i hvert fald. Ja. Altså, senere hen, så kan Sion godt være tanky nok til bare at skubbe ham væk nærmest og sige, jeg gider faktisk ikke at kæmpe imod dig. Vi kan bare lade som om, at vi overhovedet fighter. Brom kommer altså til at være pick-upet her. Imod den her Draven. Rigtig godt pick-up også. Masser af peel, masser af CC. Kommer også til at have en lille smule poking egentlig, når det er, at den her Draven kommer frem. Ja, det er en matchup, du måske kender lidt mere til. Og du må næsten forvente, der kommer lidt flere support bands mod Hungry Panda nu. Især fordi det her botlane var så farligt før. Fjern de her kill pressure, ja, support som sagt. Ja. Thresh, en af Hungry Pandas mest spillede supports, og det bare gang på gang lad teams ham få den, og så går det altså bare galt for dem, så jeg kan sagtens forstå, at den bliver taget frem. Især nu, hvor han har Gagai på Draven som sin marker. Ja, og spørgsmålet er også, om det her Brompick egentlig stopper Hungry Panda fra at gå den her Gragas vej, fordi vi snakkede om det i sidste Pick and Band med, at kassen kommer altså til at være annulleret lige så snart det er Unbreakable, den kommer til at være oppe imod Brom, så det bliver lidt mere snæver champion pool her for Hungry Panda. Jeg er ikke i tvivl om, at han nok skal finde et eller andet frem, som nok skal fungere for ham, især på den aggressive side, men spørgsmålet er, hvad? Vi ser jo i solo queue, Janna Draven er en af de mest dødelige lanes, fordi du shielder bare Draven, og så løber han op over dig. Jeg planer ikke, der kommer ud for Hungry Panda. Ikke noget Hungry Panda kan lide at spille i hvert fald, er jeg sikker på. Altså, så kommer Alice der bandet altså også igennem, og igen, endnu en gang, fuldt forståeligt, for er en af dem med rigtig meget kill pressure. Stadigvæk, Alice der er durable at komme væk fra, når du spiller Ashwell, men når du bliver sat op under tårnet, så er det rigtig svært for Ashwell at skulle undgå det. Og så kommer der altså også et Sensao band igennem, og det kan jeg fuldt ud forstå, fordi C-Boy på den her Sensao spiller utrolig godt. Men hvad med Aatrox jungle? Det er jo kommet lidt frem i Korea. Der har været den her Aftershock Aatrox. Vi ser altså, en Camille komme ind her. Kan godt flexes op i top lane eller jungle. Og det er altså også en Aatrox, der kan flexes i top, jungle og mid lige pt. Så ingenting vist her indtil videre fra Flames side af. De viser ikke særlig meget. De viser kun deres botlane faktisk. Ja, det gør de nemlig. Og det betyder altså også, at de har last pick på, man ved faktisk ikke hvem. Og det vil sige, at de ikke er helt sikre på, hvad de skal pick som et counterpick over. Altså, selvfølgelig er det Annie. Selvfølgelig skal vi have et placeholder. Og det kommer højst sygeligt til at være et support-pick, fordi virker som, at det er hver eneste gang, at Gagai han skal vælge en support, så er det Annie, der kommer til at være valget herfra. Til gengæld den her gang, så kommer coachen fra Singularity rent faktisk til at kunne sige til os, hvem det er. Og det er faktisk Cillian, der kommer til at være support-picket til Hungry Panda. Så Annie er Cillian. Det kunne også være mid-Cillian. Der er ikke midlane champ logget ind over på Singularity. Det er også rigtigt her, men man næsten forventer, at Hungry Panda så bare selv ville have valgt Cillian egentlig. Ja, det er egentlig lidt sjovt, at Hungry Panda ikke bare valgte det. Nu kommer vi til at se, hvad der kommer til at være sidste picket her fra Singularity. I hvert fald nede på 0 sekunder nu, og picket er... Karthus, og det er Krosens Karthus, der kommer igennem her, mine damer og herrer. Så ja, det er altså Draven Karthus-komboen, som vi så i sidste uge, som fungerede fantastisk. Men det er altså op imod Flames den her gang, at de skal prøve at få den til at fungere. Heimerdinger hopper lige i øjeblikket. Og det thrower folk endnu mere over, fordi jamen, er det egentlig et counterpick hen imod Karthus, eller hvad jeg er det? Jeg aner det ikke. Altså, jeg har ikke... Du snakkede
om Det kan godt være et lane, det kan også være et jungle, og der er lanes, og der er altså alle de her champions kan komme alle mulige forskellige hen. Det sidste jeg så var dog, at den var på Rexon, så det kan jeg godt vise. Men det var også fordi, de her, det var ham, der havde picket Brom. Så det giver fin mening. Nu. Brom røg ned igen til Jeppe Hård. Så vi ved intet, indtil videre. Det er fordi, der er så mange flex picks, og det er virkelig det, der gør, at du ikke aner, hvad for en draft er, selv når vi får et remake. Men snak til mig omkring den her Echo Jungle, som det er, du har set Sayboy pick up i hvert fald. For det virkede lidt, som om det var på vej deropad. Jeg forventer, at det er Aatrox midlane, i hvert fald. Okay, jeg er meget skeptisk stadigvæk, men det der er i hvert fald på den Echo, det er en Echo, som Sayboy vælger at køre Fleet Footwork på. Og så kører han altså ind i AP-stilen til at starte med. Tænk på, når man Runic spiller Gragas Jungle, nemlig Runic Echoes. Men derfra, så køber han Iceborne Gauntlet, og altså Spirit Visage, og kører den her gamle Echo Tank Path. Og der kommer han altså bare til at skade utrolig meget, heal virkelig meget på sin Fleet Footwork. Han slår dem med sin Glacial Iceborne, og så har han altså Spirit Visage, både til ekstra heal med sit Fleet Footwork, men altså også hans ult lige præcis til at komme ud igen. Det betyder altså bare, han er en CC-bot, der roterer frem og tilbage. Og nu må vi så altså se, om det er en Camille, eller det er en Echo. Jeg regner med, det er Camille i junglen. Satans! Det kommer altså desværre til at være Camille i junglen. Sayboy flexer ikke med musklerne på Echo endnu, i hvert fald. Men det var i hvert fald ret interessant bare at vide det tidligere også, fordi det var nærmest det fuld flex-team, de havde fyret af her. Altså det eneste, vi vidste, det var, at det var Ezreal nede i botlane sammen med Brom. Alt andet var fuldkommen uvist. Hvis du kigger på de her tre champions, jamen så kan de nærmest køre i alle rollerne, der egentlig bliver spillet. Ja, selv Camille kan blive spillet lidt. Selvfølgelig lidt questionable at have en der i midlane. Det er altså men jeg tænker mere, at toplane jungle i hvert fald kan flexes rundt derfra. Helt og klart. Vi kan også se Aatrox på positioner, Echo på midlane og jungle. Men samtidig, Aatrox giver bare mig med bedre mening op mod den her sign i toplane, fordi han har bedre styr på den. Mm-hmm. Altså Camille Sayboy på den her early game jungle, laver han et flash ind mod Krogsen, jamen så kan Krogsen altså være nem first blood, hvis det skal være. Og så er altså Echo, Electrocute, som ofte bliver kørt på om i midlane, kan altså virkelig ødelægge de her midlaners, især når du er Karthus, der har valgt at køre TP her, som ikke er direkte disrespectful, men ligesom lidt mere. Så bare han gerne vil spille sikkert præcis, i hvert fald. Ja. Og lad os så sige, matchupen inde i midlane kommer til at afhænge rigtig meget af, hvor god Krogsen er til at ramme de her lay waste, altså hans kurer, fordi når der Echo først kommer ind og får den her trade på dig, så kan du ikke bare løbe væk. Du bliver nødt til at svare tilbage med en eller anden form for damage. For hvis du ikke gør det, jamen så gør han det igen om en 8 sekunder, og så chipper han dig ned, indtil du til sidst bare er død. Så det er så vigtigt at få noget chip damage tilbage, hver eneste gang der er en lille smule trading dernede. Cillian er altså også picket med til Hungry Panda nede i botlane, og det er interessant at se ham på det picker. Lige præcis, altså det er faktisk rigtig next level draft af SNG, fordi jeg tænker sådan her, wait, coach, de dræber os hele tiden. Der er champions, der var, altså Sion, når han er død, zombie. Karthus, når han er blevet dræbt igen, kan bruge sin spørgsmål og så videre. Cillian til End It Already, altså Gagai, hvis det skulle være igen. Så selv hvis de ændrer. Og til skuden der også, altså det er meget next level. Nu må vi se her, hvad der kommer til at være resultatet af det. Er det forhåbentlig ikke i hvert fald. Nej, helt klart. Lad os snakke om draften lidt mere realistisk her. Ja, altså. Top lane, lad os tage den matchup med det samme. Sion imod Aatrox. Meget Aatrox-favoret early game i hvert fald, på grund af den her range advantage, han også har. Også bare late, altså Aatrox, fordi han netop får de ressourcer early, og så Sayboy på Camille kan både hjælpe midlane, kan så også hjælpe top rigtig hurtigt, som vi så sidste game. Aatrox, altså det så vi selvfølgelig ikke sidste gang. Hex, undskyld. Utrolig prominent, bare som toplaner. Rigtig god til at få killsene. Sidste gang var han på en Sion, da han dræbte, og nu er han rent faktisk på en carry, hvis det skal være. Så virkelig noget, Nihu skal passe på deroppe af. Så i junglen, den her gang, skud ikke længere på Nune Duty. Han er på en jungler, hvor han har lidt mere ressourcer at lege med i form af et kit af en champion i hvert fald. Der er lidt mere mobility, der er lidt mere plays, der kan blive lavet med dem. Især fordi skud er så mechanicals, jeg spiller, som han egentlig er. Så glæder jeg mig rigtig meget til at se ham på lige sen. Jeg tænker på hans finale performance med et 4-man kick, der virkelig kommer ind. Oh my god, der kom ud der. Jeg undskylder for alle de ører, der fik øreskader den dag. Det var en voldsom omgang råben, vi fik fyret af der. Men altså, han har vist det en gang før, han godt kan spille den her blindmunk. Og nu må vi se, om han ikke bare kan gøre det igen, fordi det er skudet på lige selv. Lige præcis. Og altså, også bare Karthus i det hele taget her. Og Krogsen, som vi så om sidste gang. Spørgsmålet er, om man kan gentage den succes. Det er altså et blindpick, der kommer ind nu. Det vil sige, at de har fået lov til at kunne få et counterpick, som er i form af Echo her. Jeg ved ikke, hvor meget counterpick det egentlig er. Jeg kan forestille mig, den movement speed, du får ud af Echo, når du procker din passiv. Den dose damage, du vælger at tage, hvor du ligesom kommer ind. EQ, proc din passiv, og så ud igen, hvor det er rigtig svært for Karthus egentlig at skulle trade ordentligt tilbage igen. Også fordi Karthus er så immobil, så bliver der lagt et W stun ned på den her Echo, så er det rigtig nemt gang set op. Så ned i bot
den ene til gengæld. Altså, Draven Cillian mod Ezreal Rome. Jeg vil sige, der er lidt mere prioritet på det her Draven Cillian. Især fordi Cillian er rigtig nemt ved at lande bomber på Braun. Fordi når han går op med sit Unbreakable, jamen så absorberer Unbreakable, altså de her bomber. Så selv hvis du vil misse, jamen så er det nærmest en magnet. Ja, ja. Og hvis Ezreal står lidt for tæt på, så er det virkelig bad luck. Så er det bare rigtig bad luck. Så er det altså AOE-stånd, der bare kommer igennem. Så det handler om at spille den rigtig sikkert med det her Unbreakable. Få den ned på det rigtige tidspunkt. Ikke bare smide den op for at smide den op. Det handler altså om at være intelligent med den. Det gør det i hvert fald. Og må også bare sige, Rexxon har jo haft en uges tid nu til at se på Krosens Karthus og være sådan tænkende, okay, hvad kan jeg spille imod det her? Hvad er det, der gør Karthus god i den her matchup mod Lissandra? Hvad kunne jeg vælge, som egentlig ville være ret smart ind imod den her Karthus? Så vi må forvente, at der har været et eller andet imod det, og det var jo også et last pick hen til Krosen, eller undskyld, til Rexxon egentlig, for at være 100% sikker på, at han rigtig gerne vil spille den her Echo imod Karthus matchup. Jeg glæder mig til at se den. Der er ikke Knight på den her Echo, så det er vildt meget kill pressure, og når vi også ser den her protobelt komme ud, jamen, så kommer det til at være svært for Karthus overhovedet at komme væk derfra. Ja, især ofte, fordi vi har set Ekos bare køre TP, og så bare være sådan her, spille for lane, og så bare komme ud i et side lane, og så spille den ud derfra, når du går for ledge, lige præcis, push kører ud derfra. Nu er det altså Eko med Ignite, og virkelig man må forvente, at Rexxon går altså efter for Kroos ned, sørger for, at han ikke bliver en faktor i det her game, især fordi sidste gang han gjorde det, jamen altså, han trykker alt. Og det var halvdelen af Helenomis HP, ja, der bare forsvandt. Ja, det var altså et Rabadon's Deathcap andet item. Han kørte det her Luden's Echo ind i Oblivion Orb ind i Rabadon's Deathcap. Og det gjorde bare, at han havde så meget penetration sammen med sin Source Shoes også. Og så bare dobbelt eller 120% ekstra AP fra hatten også. Så han skal nok gøre rigtig meget damage med den her Requiem, når han først begynder at synge. Og han behøver ikke engang at være død for at gøre det, fordi jamen altså, Hungry Panda kan jo egentlig bare redde ham hver eneste gang og sige, du kan faktisk gå ind og lave det her Suicide Carpus to gange, hvis det skulle være. Ja, det kan han nemlig, men det, som sagt, før i tiden var Carpus den her, hvor det handlede om bare at gå ud og dø. Den her gang, så er det lidt mere med at holde dig i live, fordi at din kur og din lay waste, du har mere tid til at få mod omkring. Og så kommer ulten selvfølgelig først ned, når du er død. Så helst være det de targets, der dør først, men samtidig ikke bare blive nuket. Det handler om stadig at kunne spille de her fights ud. Sørg for at køre rundt som den control mage, du decideret er på den her Carpus. Assassin næsten. Late game. Late game synes jeg i hvert fald, der bliver lidt assassin over den der R-knap. Lidt Syndra-esk i hvert fald. Noget interessant at se her, det er altså, og Hungry Panda, han har valgt at tage Guardian på den her Cillian. Er det noget, du har set før? Jeg plejer nemlig mere at se det her Ares og ja, andet godt stats der fra Sorcerer. Ja, Guardian er normalt, hvad du vælger, når du bare tager det stille og roligt på den her Cillian, for det handler altså bare om, at du behøver ikke have så meget kill pressure, du behøver ikke så meget damage, når du har Draven som din AD carry, så du kan godt argumentere for, hvad den her passive sådan af. Noget, jeg synes, der er interessant til gengæld, jamen det er altså, at du har stadig valgt at køre Ignite. Og tidligere så kan jeg huske, at jeg flamede Elo-guden lidt for at køre med den, men den her gang er der selvfølgelig lidt mere kill pressure på dig, når du har en Jamie ved siden af. Nu må vi se, hvordan det panner ud. Jeg vil stadig argumentere for, at Cillian er Exhaust virkelig et af de gode sommerspilsag, hvis der skulle komme nogen ned i botside. Nu ser vi altså, der er gode roam-muligheder for Rexxon til at komme ned i bot, og du har altså også C-Boy. Nu må vi se, hvordan det ender at panne ud. Det er, jeg kan i hvert fald være rigtig nemt at sige hindsight 2020. Som jeg ser det nu, kan du godt argumentere for Ignite, især fordi du vælger at spille så meget efter botlane, som du har gjort indtil videre. Ja, det kan man i hvert fald. Man må også bare sige, altså det er Kagai på Draven. Du vil helst have Ignite på den her lane, nærmest uanset hvem supporten er, fordi hvis du har Ignite, så bliver det bare meget nemmere for Draven at dræbe nogle og cash ind med den her Adoration Stacks. Altså skuddet her, står og kigger lidt hen ind mod Aatrox Kicks her. Se om skuddet kommer bare til at gå væk fra. Det gør han altså, og Kex får altså også startet sin Q her på at prøve at finde noget som helst. Ja, der er heller ikke så meget andet at starte på den her Aatrox alligevel, så det er selvfølgelig meget nemt for ham. Så kigger vi på midlaners, det er så Doran's Ring, der kommer ud for Krosen, så ikke noget, der hedder Corruption. Han er altså ikke bange for alt den her Razz, der muligvis kommer ud af Rax. Han vælger altså at prioritere den ekstra AP, især efter Time Walk Tonic Nerves'en er kommet ind. Nede i botlaner, der kommer til at være prioritet til det her Jensen Jr. Jeppe Hov med Ezreal og Braum. Og faktisk, ringer siger du? Gagai, der bare siger, yes, du leasher bare Hungry Panda, nu må vi se. Hvis Gagai er på højre side af den her Minion Wave, så bliver det et problem. Ah, de vil altså gå ud. De vil simpelthen gå ud, fordi de regner med, at Hungry Panda kommer lige om 2 sekunder, så de gider ikke at prøve på nogen som helst shenanigans herfra. Det er også svært for Jensen Jr. at matche den her damage, der kommer ud fra Kagai early game. Midlane gank her, der muligvis var fremme, men altså C-Boy har allerede startet den her Oracles, så han kommer simpelthen bare til at sweep den her Vision ud. Virkelig godt set her gengæld her Krosen, der ved, at Saber kigger måske efter et gangklip lidt. Og igen, man må komplimentere Singularity for igen ikke at være de teams, hvor de er sådan her. Nå nej, de har alligevel, her kommer der gang. Det siger vi, men det kommer også til at være et gang, og det kommer til at være Flash Ignite her fra Rexxon. Og så er det altså First Blood, der går hen til ham.
Men Krogsen har TB, han kan godt bare komme tilbage her, og det er altså dobbelt flash plus et ignite, man har investeret her i midtlængenket. Ja, man kan sige, heldigvis er der TB på Krogsen, så han mister ikke alt for meget af det. Han mister selvfølgelig det, at se, at Vaxxon har fået lov til at have det her early kill ind, men XP-wise, om minion-wise og gold, jamen, så mister han ikke så meget, på grund af, at han netop har det her TB. Er det worth at lave det gank der, hvor du investerer så mange ting i hvert fald? Det synes du stadigvæk? Ja. Du har picket det her pick for både med Acorn og Camille for bare at komme ind mod midlane, og det er det, du kommer til at spille efter. Og du får ham også et push her, så han kan recall. Yes. Det giver mening nu i hvert fald. Vi må se, om han kommer til at recall og prøve at få den her Dark Seal. Eller er det en blå buff, han rent faktisk allerede får giftet herovre fra Seaborg? Nej, det håber jeg ikke i hvert fald. Det vil være meget aggressivt at give til Rex eller noget. Engage, han laver det. Han har level 3, han har dobbelt. Det kan være, han går ind mod Krogsen her. Gør han i hvert fald. Åh, han får faktisk stunnet ned her. Og Raxxon kommer til at lede efter en masse damage til at fare skuddet. Er til gengæld her og prøver at sige hej til den her fortabte knægt inde i midlane. Og så kommer det til at være Seaboy. Har fundet det her skud. Og så kommer det til at være skuddets job til rent faktisk at få et retribution kill. Åh, move med Seaboy. Åh, han rammer den rent faktisk skuddet for altså et retribution kill i sidste ende. Åh, jeg skal til ekstra credit til Seaboy for den dance moves, han har lavet der. Dodger altså alle de her lay waste, men i sidste ende er det skud, der lige får sin Sonic Wave ind, og rent faktisk får return killet. Men igen, flot spillet af Raxxon, der laver et bluff, siger nej, nej, jeg backer bare. Altså, Krogsen er virkelig på spanden nu efterhånden. Vi snakker om før, jeg havde TB til at hjælpe, hvis det skulle være. Det har han altså ikke længere, og det bliver altså skud, der bliver nødt til at holde Waven op i topside. Nios har problemer indtil ved overskud. Åh, det er altså Raxxon, der er så aggressiv. Nu har ikke recallet endnu. Kan han overhovedet komme ud herfra? Bliver stunnet ned til gengæld her. Krogsen kan måske bare løbe ham ned med den her double rip for, altså ikke det sidste auto-attack af. Og Raxxon overlever med omkring 1 HP. En midlane fight, der er her. Det er altså 2v2 fight også, der kommer ind her. Seaboy og skud ved godt, det er midlane, der kommer til at være fest. Og det er altså Hextech Revolver, der starter med at komme ind på Raxxon. Noget, der altså bare virkelig synergizer godt med hans dash fremad. Og ekstremt meget damage, der kommer til at komme ud. Især mod den her Karthus, der er så squishy. Har ikke opdaget ind til noget Magic Resist endnu. Har købt et Dark Shield og nogle boots. Spørgsmålet er, om du egentlig bare skulle have sagt noget Magic Mantle, bare for at have et eller andet for at holde oppe. Nu må vi se, hvordan det pander ud. Keks. Keks viser rigtig flotte takter. Igen, altså han ved præcis, hvordan de her matchups, de skal spilles. Og han ved godt, at med Electrocute på den her Aatrox, der har han altså den største advantage. Og hvad ligner det her oppe i topside? Det ligner noget, vi så i første game. Seaboy, der er heroppe til at prøve at finde Nihus endnu en gang. Og han kommer til at blive også den her gang. Måske overextended en lille smule. Seaboy siger, goddag Nihus, kan du huske game 1? Det kommer til at være en lille smule ala det den her gang også. Keks får altså et kill sammen med sin jungler. Heldigvis får Nihus en lille smule ekstra damage her på creepsene. Måske han ikke lige skulle have gjort det her. Nu bliver han nødt til at tape heroppe igen i hvert fald. Ja, det gør han i hvert fald, men begge toplaner kommer nok højst sandsynligt til at TP bare foran sådan anden. Der kommer KX TP, og jeg kan forestille, at Nihus kommer også igennem nu. Starter altså med CDR-buildet, det vil sige, at jeg forventer nok en Ruby Crystal Lockering, der kommer ud for Aatrox. Du kører det her build, hvor du bare tager så meget CDR som overhovedet muligt early gamet, og bare får progget din ult hurtigst muligt, din Q hurtigst muligt, og bare i det hele taget auto-attacks er selvfølgelig ikke så meget, du gør brug af. Det er de her auto-attacks reset, du laver ind imellem Q'erne, du helst gerne vil have oppe hurtigst muligt. Det er det helt klart, men hvis han går efter det her Ghostblade til at starte med, vil jeg være meget overrasket i hvert fald. Men det giver meget mere mening, som du siger. Bare tag alt det CDR, du har i de to forskellige item builds, som du egentlig går efter, Black Cleaver og Ghostblade, og så bare få CDR'en bygget op så hurtigt som muligt. Yeah. Det er i hvert fald det, som Aatrox han står for. Han har jo ikke noget mana, han overhovedet skal bekymre sig om. Så altså skudet ind og stjæle en smule Raptors her fra Seaboy kommer til gengæld til at være en lille jagt her ud af hans jungle endnu en gang. Nede i botlane, jamen der kører det egentlig nogenlunde, som vi har forventet. Det er meget Singularity favorite det her botlane, fordi de har double ranged for det første, og for det andet så har de Draven. Så han kommer til at farme meget bedre, end hvad Jensen Jr. egentlig kommer til at gøre. Og lige præcis den her matchup kan jeg godt forstå, at Jensen Jr. ikke har taget teleport. Fordi gør du det, jamen så kan du ikke redde dig selv på nogen som helst måde, hvis du på noget som helst tidspunkt bliver stunnet af den her sælge. Ej, og igen, altså hvis du kigger på den draft, der kommer ud for Flames, der er ikke direkte nogen tanks, så hvis Ended Already, altså Gagai kommer fremad på den her Draven, jamen så har en Cillian til at hjælpe sig i late game. Der er meget at spille efter, så er det vigtigt endnu en gang, at Singularity lanersne holder deres hoved koldt, siger, at vi behøver muligvis ikke gøre noget på Nihus, han skal bare være en tank, så det gør ikke så meget, at han kommer fremad, eller bagud hedder det, early game indtil... Det er heller ikke noget, hvis han kommer fremad. Nej, det gør det heller ikke, det er du helt klart ret i, men altså Kex gør det meget svært for ham deroppe på Nihus. Altså 19 CS bagud her, skuddet er til gengæld blevet fundet her, får til gengæld Skullcrab'en til rent faktisk at komme ud af fra, får ikke smitet den til gengæld, er lidt fra level 6 stadigvæk, ja, omkring et halvt level, og Raxxon, han får altså et kill til her,
prøver også at lede efter Krosen, men ikke noget som helst for ham at finde der. Men må bare sige som jungler, hvis din midlane eller botlane ikke er i, har prioritet eller ikke er i lane, så kan man ikke gå efter de her Skullcrabs. Nej, det kan du nemlig ikke, og det er svært at sige nej, svært at lade være med contesten, fordi du kommer så langt bagud. Og på contest, Seaboy ender og prøver at få fat i redbuffen her. Hvis han bliver chunket lidt mere af de her late waste, hvis Hungry Panda finder ham med et stun her, så bliver deres problem for til gengæld smitet, og så er han altså også ude derfra. Raxxon også herhenne til at hjælpe hans jungler. Sige tak for early gamet, by the way. Ja, så virkelig godt early game, der er kommet ud af det her flamesquad. Og så det med, at du bare picker Ezreal ned i botlanet. De har svært ved at få en botlane lead, som de ofte spiller efter. Hvis du kigger på itemsene, ja, stadig fordel til Gagai. Stadig fordel med item build og ja, farm i det hele taget. Ja. Men ikke meningen, Jensen Junior skal være fremad. Han skal bare sørge for ikke at dø. Ikke give dem en win condition over på Singularity. Og det gør han fint nok indtil videre. Men så længe han ikke fighter, så er det fint. Men hvis det nogensinde kommer en fight, jamen så bliver det destruktivt for deres side af. Fordi du kan ikke fight på noget som helst tidspunkt med tier imod BF Sword Long Sword. Du må ikke fight på noget tidspunkt indtil videre. Du må faktisk slet ikke dø mod den her Draven. Nej. Det er vigtigt, at du holder det oppe, fordi når du har faldet bagud, jamen så er det en Draven, der har fået lov til at farme. Åh, Seaboy har altså fundet skuddet her. Han kommer også til at bruge Hextech Ultimatum. Kicket er til gengæld aktivt, og han kommer også til at få brugt det her Warjump også ud herfra og skuddet. Jamen altså, han bliver invadet fra alle sider af lige nu. Prøv at se Kex også inde i hans jungle. Han har så mange problemer lige i øjeblikket, han er nødt til at deal med. Og ingen af dem er ham, der har forsaget dem. Ja, skuddet har ikke lov til at have en jungle i det hele taget. Heldigvis kan man sige for skuddet. Seaboy kom til at smite Wolfsene i stedet for at smite skuddet i det der skirmish. Altså ikke det her red smite damage, der kommer igen. Det er godt for, at han gerne vil have. Så altså Nihus her har fundet Seaboy til gengæld. Får flashet væk herfra af skuddet. Prøver at komme ind i den her fight, men han kan simpelthen ikke ramme den. Og hallo, der står en stor Aatrox til gengæld i det ansigt. Og på den anden side er det altså Raxxon, der prøver at finde et kill på Krosen. Kan han få det, og kan han komme væk herfra? Chrono Break er klart, hvis det skulle være. Nihus kommer til at være næste offer her. 3-0 i favøren af CBH Flames. Og de viser altså, hvordan de kan spille det her matchup. De gider altså simpelthen slet ikke at give noget som helst væk. Kommer til at være en heal ned fra Jensen Junior, som sagt. Fighter du ned i det her botlane, så ender det altså galt. Ja, men muligvis first break, der kan blive contestet for her. Vi snakker om, der er ikke TP på KX, der er ikke noget TP på den her Ergo. De har altså valgt at køre Ignite i stedet for. Det kan muligvis være dem, der overstayer nu, fordi hvis Seaboy ikke kan nå at komme ned i det her botlane, så er det muligvis et kill, der kommer til at gå over til dem. Ja, skuddet er også på vej hernede. Han prøver simpelthen at bare få noget som helst rundt omkring på mappet. Han kan ikke få lov til at farme. Fing, så går han altså efter hans stærkeste lane, og den er helt klart nede i botlane lige pt. 100 CS til 72 og counting. Altså, det bliver sværere og sværere for Jensen Junior at komme frem til det her farm, fordi Gagai, jamen det er meget nemt for ham egentlig bare at heal op, når det er, han får auto-attack en lille smule. Warden kommer altså ned, og skuddet viser også sig selv. Det betyder, at Seaboy lynhurtigt kommer til at beeline dernede af. Nu må vi se, om han rent faktisk kan beskytte det her tårn. Men som vi selv snakker om, der er ikke noget damage herovre. Den eneste damage, du har, det er næsten Seaboy. Der er ikke noget damage fra Jensen Junior. Og så har du altså også Karthus på ja, den anden side af mappet, der står klar med sin altså, nuke strike, hvis det skal være. Med at tage sin blå buff faktisk stille og roligt nu, hvor skuddet har lidt for travlt her. Hungry Panda bliver så altså stunnet her, kommer til gengæld af Chrono Shift ned, og så er cashen altså der. 681 ekstra guld til Gagai. Nu skal han til gengæld have benene på nakken, fordi der kommer altså et flank her fra Raxxon. Dragon Rage, flot set til gengæld er skuddet her. Kommer til at sørge for, at hans botlaner ikke kommer til at dø her, eller gør han egentlig det? Seaboy kommer muligvis til at være næste person, der kommer til at gå ned. Nej, det kommer til at bare være cleanup herfra. Double kill går hen til Raxxon. 5-0-3 på Eko viser bare, hvorfor det er, at de gerne vil have sidste picket hen til ham. Ja, det gør det i hvert fald, og mens der skal de prøve at få et pick på Kex i midlaner, der pusher wave ind. Det er ikke noget, de er i stand til, men virkelig flot spillere, det her Copenhagen Flamesquad. De ved godt, at de muligvis ikke kan få et ordentligt fight dernede, men det, at de har Raxxon dernede, det, at de har Seaboy til lock dernede, det betyder altså bare, at de kan tage fighten. Og apropos fight, midlane Krosen. Krosen er i problemer. Ja, og det er faktisk alt, hvad jeg kan nå at sige, fordi han er allerede gået ned 0-4-1 på den her Karthus. Vi snakkede om, hvor fænomenalt et pick det var i sidste uge, men du kan måske ikke blind pick det, som jeg skulle lige til at sige. Altså, Nihus bliver også bare chunket ned af den her kæmpe Aatrox, altså, som du også selv påpegede. Det er alle de her CDR-components, der rent faktisk kommer ind først, og så går han altså ind i den her Black Cleaver med det samme. Det gør han i hvert fald, og altså... Raxxon, du snakker om, var det worth at proppe så mange ressourcer ind på ham til at starte, ja. Inviterede så mange flashes, bare for at få et enkelt kill. Og svaret er ret simpelt, ja. Jamen, når han kan blive ved med rent faktisk at dræbe folk, og når han kan blive ved med at roam over det hele, så jo, så er svaret helt klart ja. Og
Første turret kommer til at være midlane, som du siger det. Hvor ofte ser vi egentlig det? Altså, det plejer at være Rift Herald, der egentlig gør, at man kan få fat i det. Braxton leder altså efter Krosen her. Han kan måske også finde skuddet, en der skuddet, der ikke er særlig tanky lige i øjeblikket. Har kun fået den her tiermat op. Har ingen gang fået finishet sit jungle item, men nu tager lidt for lang tid. His mind was telling him no! Men hans krop sagde altså ja, det gjorde bare, at han fik endnu et kill hen til den her Flames lineup. Og det er altså det første kill, der går hen til Jensen Junior også. Og Starkens Kagai, han kan simpelthen ikke gøre noget i det her game. Det er netop det. Altså, ja, du drafter, at du skal få et winning botlane. Problemet er bare, Jensen Junior igen på den her Ashfield. Han er så god til bare at være den passive. Han er bare MC Hammer. Altså, can't touch this overhovedet. Kommer bare til at være så langt bagud som muligt i lanen. Og vi ser også, han har altså allerede købt sine boots, fordi han godt ved, at jamen, jeg skal bare lade mig dø, så vinder vi kampen. Præcis. Og det er netop det. Nede på Singularity, jamen, så har de botlane at spille efter. Over på den anden side, de har altså bare resten af mappet. Og det gør altså rigtig svært for Singularity at få en ordentlig lead. Fordi at de spiller altså heller ikke rigtig efter deres botlane. Der var ikke nogen prioriteter i gang der nede til at starte med. Det var helt sådan Krosen, der blev nødt til at skulle have hjælp. Fordi du var forced til at blindpick den her Karthus. Det gjorde altså bare, at de valgte bare at udnytte det fuldstændig. Og op på Flames havde Camille, havde Braxton på Echoen her. Ja. Som bare pressede allerede for level 2. Og det er altså også bare, altså Camille er så dygtig en jungler til at ganke early level og til at ganke mid lane især, fordi hun kan lave det her hookshot flash combo, som bare dækker ja, halvanden skærm nærmest. Altså det er virkelig svært for en midlaner rent faktisk overhovedet komme væk fra det. Hvis du først bliver stunnet, jamen så kommer den her Presti attack igennem, som kommer til at lave vanvittigt meget damage på dig med true damage, med rød buff, samtidig med at det er højst sygt også en midlaner med noget kill pressure. Og det er også derfor, vi ser Rax gå den her Ignite-vej. Jamen det gør simpelthen bare, at han kan få de her kills. 10 stacks på hans Magi's, kører altså den her Magi-build endnu en gang, og ja, det kommer ikke til at blive meget bedre herfra. Det kommer altså til at være en split-trussel, der kommer til at komme ud fra den her Echo. Og nu kan man argumentere for, at det er en endnu større snowball, der er blevet rullet for Flames, end det var i Game 1. Sidste gang var det 26 minutter, de endte gamet på. Kan de slå deres egen lille speedrun-rekord her? Altså, det er under et kvarter, siger statistikkerne mod det her, så er de altså færdige med spillet. Ja, altså, det plejer jo at være sådan, så lige snart man har fået Baron, så bliver det meget nemt for dem at end gamet i hvert fald. Der er lige en små 5,5 minutter til, at Baron egentlig kommer op. Mountain Drake er oppe lige pt, og det er helt klart noget, de godt kan lede efter for at hjælpe dem med at tage den her Baron. Vi ser altså også Jensen Junior igen går altså efter det her Trinity Force build. Igen vil jeg måske have foretrukket det her utility build mere, især nu, hvor du har, en fed toplaner, en fed midlaner. Det eneste, du egentlig har brug for, det er bare at være der og slow folk konstant. Og ja, ligesom jeg skal til at sige det, så er det altså Krosen, der kommer til at gå ned igen, og det er en godlike Echo, vi ser henne på Flames side. Hungry Panda skal passe på her sammen med Ended Already. Undskyld, Gagai burde jeg måske sige, Doublebomb kommer til at misse her skud for til gengæld Resonating Strike ind på den her Aatrox. Kan de rent faktisk tage ham ned? Er det The Shy? Nej, det er altså Kex, der kommer til at gå ned her til gengæld for flashet væk herfra. Kommer også Whirling Death, men det de er simpelthen ikke til nogen som helst kills i sidste ende. Det bliver til gengæld til et ekstra tårn her i midlane. Og de har altså også picket Rift Herald op. Toplane er der altså også kills, der er ved at gå ned her. C-Boy kan ikke jagt væk derfra. Det var en speciel interaktion, synes jeg. Requiem kommer til at gå ned. Ikke nogen kills hen. Til gengæld Jensen Junior og hans makker Jeppe Hård, de står også og banker på ved inhibitoren. Og det samme gør toplaneren, eller undskyld, midlaneren i toplane, Raxon. Han får til gengæld hans, og hvordan kommer Singularity tilbage i den her? Altså, det er rimelig svært. Lad os lige gå igennem det play der skete. Du investerer 4 laners for at få fat i 1 kill, og så er det altså bare dit midlane outer turret, altså tier 2 turret, der går ned, undskyld. Og derefter, næsten, jeg så ikke om mid-inhibitoren rent faktisk gik ned, men det gjorde det i hvert fald i topside. Og du kan altså ikke bare sætte Krosen til og ja, stå til Raxon alene. Han har brug for hjælp, fordi det er som sagt derfor, det her Echo pick kom igennem som et counter pick til den her Zillion. Han har problemer med det i laning phase, så du kan slet ikke gøre det nu. Sport? Yep. Får rent faktisk lov til at lave en stand behind me herover til Raxon lynhurtigt. Men igen, du kan ikke sende 3-4 mennesker ned i botside, hvor det er Kex, der er der. Han har TP. Han skal sagtens kunne komme væk derfra. Altså, om ikke andet, så ved du, at der er nogen, der banker på i midlane og i toplane. Så hvorfor lave det her play? Fordi ja, det er et desperat call, og du ser det som det sted for nemmest kill. Problemet er bare, at det, du defender i sidste ende, er et økonomisk storm. Det er kun et toplane outer turret, som ikke betyder noget som helst for Flames eller dig selv stort set længere. Hvad du så altså gengæld giver, jamen det er altså, Flames får lov til at få inhib turret op i toplane. De får lov til at få turret i midt, og det er de langt mere glade for, hvor du kunne have lavet et play rundt omkring. Måske
måske bait Raxon ind til at komme lidt for langt frem i. Han er 7-0. Det shutdown-guld er utrolig meget værd. Men og det er også svært at dræbe ham. Lige præcis. Det er, meget, det er utrolig svært at gøre. Og det er også det, jeg kalder et desperat call, der ligesom kommer ud fra Singularity, der bare har brug for en eller anden ressource. Ser det sådan noget i botlane, men har altså ikke lige så nemt med at få fat i det her kæde Aatrox, der altså også har World Ender, der holder min liv. Og så er det altså, wow! Og det er altså Rift her, der kommer til at blive spottet her i midten. Skuddet er en smule herfra. Vi ser også Nihus recall lige nu. Og det kommer altså til at være endnu en inhibitor turret, der går ned. Kæmpe problemer her for Singularity. Hvordan skal de nogensinde kunne komme ud på mappet nu? Fordi der er stadigvæk to tårn nede i botlane. Ja, men kan de overhovedet komme ud i deres jungle på det her tidspunkt? Vi må forvente, at svaret er nej, når vi ser alle de her control wards, der ligger dernede. Samtidig med, at de er i gang med at få den her Mountain Drake. Samtidig med, Kex allerede er hernede til rent faktisk at pushe det her tårn ned. Ja, Kex skal bare blive ved med at hygge sig hernede i botside, fordi Baron spawner som sagt om de her små 2-3 minutter. Og han har altså stadig TP oppe. Har altså fået fat i sin Ghostblade og sin Black Cleaver. Hvilket vil sige, at han altså bare shredder Nihus, selvom han spiller tank. Samtidig kan du bare putte Raxon op i topside, for han ved med at split push, hvis det skal være. Han kan nemt rotere over til Baron, selvom han ikke har TP. Men nu Baron er så stadig ikke op, og det gør altså bare, Flames nemt kan beeline ned mod botlane og presse det ene tårn ned efter det andet. Helt klart, og det her er ikke det Singularity-hold, vi så i sidste uge. Det er ikke det Singularity-hold, vi så fuldstændig destruere deres modstandere. Det her er et helt andet Singularity-hold, hvor man tænker, er det næverne, der kommer i spil her? Det er ikke sådan her, de plejer at spille. De plejer at spille meget mere sikkert. De plejer at have en gameplan, og de plejer at følge den til punkt og prikke. Et enkelt kill, nu skal jeg passe på her, et enkelt death, undskyld, fra deres midlænder, plejer ikke at være det, der kommer til at ende i alt det her og spiralisere kampen så langt ud her. Men det virker som om, at fordi Krogsen han bare kommer bagud til at starte med, jamen så har Raxon og Saber bare frit leje til at gøre, hvad de vil. Og altså Jensen Junior og Jeppe Hov, de gør deres job, holder sig sikkert dernede. Samtidig med det, jamen så gør Kex det, vi kender ham for, og han destruerer sine modstandere fuldstændig sammen med Saber. Ja, og altså vi snakker om Singularity's botlane også. Det var faktisk det botlane, som jeg synes er stedet op i den her series. Åh, den der passive auto-attacks. Åh, Kex, han destruerer folk. Jeg var ikke klar på den damage. Også en level 13 imod en level 10. Det er bare så meget damage, der kommer ud her. Og lad os se damagen hen på Nihus også. Det her det er altså en tank, vi står og snakker om her. Ja, sidste auto-attack fra Raxon Grail, så han bliver legendarisk her. Og det er bare 20 stacks på sin midjeje. Alle tre inhibitorer er altså gået ned. Spørgsmålet om de overhovedet har brug for Baron, eller om de bare tager den nu. World Ender er prøvet her. Og det er altså Requiem, der også kommer ned. Men det er bare ikke nok, for det er ikke minionsene, den dræber. Det er kun en lille smule damage på alle medlemmerne. Slet ikke nok i den her omgang. Første Nexus turret nede. Anden Nexus turret gør altså også ned. Og nu kan de godt kigge til at reset. Det kan de sagtens. De kan reset. Baron spawner nu. Du har tre inhibitors op. Lige øjeblikket Singularity er så... Det ser rigtig sort ud for dem. Det eneste, de har tilbage, er faktisk deres Nexus. Ja, der er intet for dem nærmest at kunne gøre her. Altså, det skal være et mirakel, hvis det er, at de skal kunne komme tilbage i det her game. De kæmper til gengæld. Ikke nogen throw builds, ikke nogen FF's overhovedet. De har alle sammen styr på deres ting og siger, nej, vi prøver stadigvæk. Vi kæmper til det allersidste. Vi kæmper til vores Nexus rent faktisk går ned. Ja, de har heller ikke fået lov til at have en 5v5 fight endnu. Det er faktisk bare Flames, der har kørt dem rundt hele tiden. Nu kan der kun være en 5v5 fight. Du har ikke et objekt. Men vinder man den nu? Det er selvfølgelig det, der er spørgsmålet. Du har stadig Cillian til Draven, hvis det skal være. Til gengæld rigtig meget AOE damage, der kommer ud for Kex. Men de skal i hvert fald håbe på, at Gagai, som vi snakker om i game 1, er den søjle, der skal holde dem i liv. Og de vælger faktisk ikke engang at kick Baron. De behøver de heller ikke nærmest. Altså, de har fået alt, hvad de gerne vil have. De behøver ikke at få Baron. Baron er bare et luksusproblem på det her tidspunkt. Altså, de kan bare beeline lige ned i midlane. De har ikke alle ults oppe. Vi mangler stadig World Ender på Kex. Men han er simpelthen så langt foran, at han ikke engang behøver at være tanke. Han kan simpelthen bare løbe igennem her. Rigtig flot kick her. Skuddet er rent faktisk fra Seaboy ned, og de står alle sammen bare og auto-attacker på turretten. De prøver bare at få Nexus ned, og det får de altså også i sidste ende. Desperat play for Flames, men det kommer altså til at virke her. Og de tager simpelthen kampen 2-0 imod Singularity. Slet ikke det, vi havde forventet i dag. 21 minutter, og gamet var færdigt. Ja. Vi havde håbet på en close series, men altså som... Game 1 så lidt close ud. Game 2, fuldstændig Flames for Der havde jeg faktisk forventet, at Singularity ville adapt, tænke, okay, det her var de fejl, vi lavede i Game 1. Her, hvordan vi fikser dem. Men det gjorde de også, synes jeg. Jeg føler, at de fikser tingene i botlane og siger, okay, vi bliver nødt til at få en større lead. Vi vælger Draven, har det meget bedre imod Ezreal. Så vælger de Sarkarthus inde i midlane og siger, vi regner ikke med, at Flames egentlig har et svar på det. Raxon og Seaboy tager en fantastisk 2v2 matchup, hvor at det altså hedder Camille, og Echo
og det destruerer bare Singularity's lineup fuldstændig, fordi de kan ikke komme tilbage fra det. Argumentet for at have det her counterspeak, som vi snakker om kombinationen sammen med det med Draymond på den her, noget vi ser ofte, at Draymond får lige sidste er det carry noget på det sidste OB, og så er det Carlos, der lige vil komme ind og finish det op. Men problemet bare, når du blindpicker det her, så giver du muligheden til modstanderen at counterpick det med midlane, samtidig med Kamel allerede var valgt i første rotation, tror jeg faktisk, over for Flames, hvilket vil sige, at du er godt klar på, at det kan være et nemt set for den her jungler. Altså, Lissandra var stadig oppe, så vidt jeg også huskede, ja. Altså en champion, der gik fuldstændig igennem. Så et eller andet sted kan man sige, om de måske kørte for meget af det momentum, de havde sidst på den her Karthus, fordi der var det et counterpick til selve Lissandra. Den her gang blindpickede du. Det gik desværre ikke, som det helt skulle have gjort, at det ender altså med, at det er Raxxon, der bare solo overtager det her spil. Ikke nogen, der kan svare på ham i et sidelane. De bliver altså desperat over for Singularity. Prøver at spille efter deres botlane. De gør det altså alt for sent selv. Skuddet får ikke lov til at komme ned og prøve at dive det her botlane. Ofte ser vi, hvordan midlane og den prioritet, som der er med Karthus, vil være, han trykker R for at være nede i botlane og sådan der in spirit. Og så vil din jungler være dernede for at hjælpe os. Det var ikke sådan et macroplay, vi så, fordi de slet ikke fik lov til det. Allerede for early game, så den midlane-aggression, der kom ud fra Flames, var altså i stand til at seal den. Lægger den mod det her midgame og bare til at tage gamet her i sidste ende. Ja, altså, fantastisk spillet af Flames. Man kan simpelthen ikke tage noget som helst fra dem. Seaboy shower op på dagen i dag, og lad os bare sige, han er altså også inde og invade på skuddet. Lige så snart hans midlaner har prioritet, så er han altså inde i topside jungle konstant og siger goddag til skuddet, lige meget hvor han er. Lige så snart skuddet bliver nødt til at recall, jamen så leder han efter camps, han leder efter buffs, leder efter alt, hvad han overhovedet kan tage fra ham. Og det er ikke den skud, vi er vant til at se, som vi ser i dag. Overhovedet ikke, og det er sådan, vi næsten sige det med hele Singularity. Fordi vi plejer ofte at sige, ja, på papiret, så Singularity spotlane de bedste, men altid dem, der underperformer in theory, eller i virkeligheden, undskyld hedder det. Her er det fuldstændig omvendt. Det var dem, der performede hele tiden. Dem, der spillede rigtig godt ind mod Jensen Jr. Og spillede respektfuldt også. Fuldstændigt, lige præcis. Og selv da der kom gangster ned, altså der fik de altså også kæder til at starte, men så er det selvfølgelig Raxxon, der kommer ned, som ender med, at de falder. Ja, præcis. Men i hvert fald, det var omvendt. Det plejer at være Singularity's lane, vi havde snakket om. Neho skulle til at conteste Kex for at være i hvert fald oppe af mod Top Winners. I hvert fald Krosen var den, der skulle conteste mest, fordi man har virkelig snakket om Krosen. De kommende kampe skulle være en midlaner, der var næsten fortjent at være oppe på samme tier som Raxxon. Efter i dag, så tror jeg ikke helt, man kan argumentere ud for det. Det ser altså stadig ud til Raxxon. Raxxon får meget hjælp i hvert fald til at starte med. Men han viser også bare, hvorfor det er, at det er en god idé at investere i Raxxon bitcoins i hvert fald. Fordi altså 8.05 på den her Echo, det er et off-meter pick, som vi ikke ser. Men han svarer off-meter med off-meter og siger, fint nok, du har simpelthen tænkt dig at vælge en immobil mage midlane, jamen så vælger jeg simpelthen bare en Assassin-style champion, som rent faktisk har det rigtig godt imod dig, fordi han får vanvittigt meget damage ind på den her Karthus early game, og det gør bare, at lige snart Seaboy kommer ind med sit flash hookshot, jamen så er han død. Der er ikke noget som helst at gøre der, og som du selv siger, det er det værd at investere i den her Echo. Nogle final thoughts her på holdene? Raxxon er et base. Raxxon er i hvert fald et base. Seaboy synes jeg også fortjener rigtig meget praise. Altså, hvis vi skal være helt seriøse, så lad os gå den igennem, fordi altså, ofte vil man diskutere MVP-material her. Mm-hmm. Kex i sig selv, altså, gør det meget godt på science. Ja, men Seaboy virkelig stepper altså også op på den her jungle. Man snakkede om, at det var i aften, han skulle bevise sig selv over for skud, som vi ser som en af ligaens værste. Eller undskyld, er det kan ikke. Nej, undskyld, ja. Men for ham virkelig til at ligne en meget mediocre jungler, altså herovre Seaboy. Og så kan man selvfølgelig argumentere for, Seaboy har de her winning laners i stedet for, men altså stadigvæk, det er ikke en Seaboy, som bare spiller even. Han spiller faktisk bedre rundt om sine laners til at starte med, spillet bedre rundt om Kex, spillet bedre rundt om midlane i game 2, så altså bare den, der er proaktiv som jungler faktisk, ned i botlandet igen, Jensen Junior, gør bare, hvad han skal, lige præcis, og han gør bare, hvad han skal gøre på den Azure. Han skal bare spille safe, og så længe han har winning laners, jamen så kan modstanderens laner ikke komme ned og lave det her 4-man gangbang, som man altid snakker om, der sker her noget mod bot, for at få modstanderen fremad, og det betyder altså bare, at du godt kan argumentere for at spille en passiv laner som Azure, og så snakker vi midgame på en eller anden måde for en altid den her er det carry til at virke der, hvor andre ikke kan finde ud af det. Og så er der selvfølgelig Jeppe Hov. Skal bare være den her solide søjle for Jensen har noget. Sørge for, at der ikke kommer til at ske noget. Gjorde det fint nok til at starte med lidt questionable. Altså havde ikke det bedste chin performance game 1 i hvert fald. Ej. Men her i game 2 på Brom. Virkelig beskyttende mur over for Jensen Jr. Lad slet ikke det her Singularity bot lane få lov til at få en lead dernede. Nej, det gør han i hvert fald ikke. Og med det sagt, så er det altså Flames, der har vundet alle kampe 2-0. Så det er et hold, man skal passe på. Det er et hold, der er på vej til toppen, og de gider altså ikke at miste deres split den her gang. De vil tage den hele vejen. Og når det så er sagt, så er vi tilbage igen her kl. 19, hvor det er, at vi har Primus, der rent faktisk tager imod. Det kan du ikke huske. LCD. Vi har i hvert fald en serie mere til jer her i aften. Nu må vi se, hvem det kommer til at være.
Det er faktisk ikke e-sports, for jeg ved fra vores producer, han er simpelthen både god til teknik og til skemaet også her. Det er bare også, der er nogle kejler. Vi er tilbage igen klokken 19 her med mere LCD til jer. Indtil da, så have en rigtig god aften. Det er kun...